Lige at fortælle lidt om Mandecentret og vores historie, hvem vi er, og så bagefter så vi går lidt videre i, hvordan det kan se ud for manden. Men her er så Mandecentrets historie, som Rikke hun lige vil tage med igennem her. Ja. Det vi jo ofte oplever, desværre kan man sige, det er, at vores kendskabsgrad faktisk er ret lav. Vi laver den løbende gang med andet år, cirka, og kendskabsgraden er stødt stigende, men det er stadig ret lavt. Så vi oplever faktisk ofte, det er også det, vi har vi snakket om, at der ikke altid er kendskab til, hvad vi egentlig kan. Man har måske hørt Mandecentret, men man ved egentlig ikke helt, hvad det er, vi tilbyder, og hvad for en støtte vi kan give til mænd og hans børn. Så historien bag Mandecentret er sådan lidt småt, men heroppe er Torkild. Og Torkild, han var næsten en helt almindelig mand, som stod pludselig i en skilsmisse, som så mange gør. Og i den her skilsmisse, der kommer han i en social deroute. Han gør også, som stort set alle mænd gør, 80% flytter ud af hjemmet og lod sin kone blive. Han endte på gaden. Han endte desværre også med at begynde at drikke. Men mens han er på gaden, oplever han, at han er langt fra den eneste, der står i den situation. Han møder faktisk rigtig, rigtig mange, og et overtal i hans oplevelse af, at det var den samme grund, de fleste var der. Det var et parbrud, en skilsmisse, og så den her afledte sociale deroute. Og det vi jo også oplever, det er jo, at man flytter ud, man bruger måske bilen, man bruger en shelter, vi hører lidt forskellige. Og så går det nedad derfra, man mister måske noget overblik over dagene, man mister hygiejne, så mister man sit job, og så fortsætter derfra. Det skete også for Torkild. Men han får at hive sig selv godt op i nakken, og så tager han en uddannelse til socialrådgiver, og får faktisk søgt en del penge til hans projekt, der blev til Mandecentret, hvor han ville hjælpe mænd, der stod helt parbrud. Så det er faktisk derfra, vi stammer. En mand, Torkild, som havde en drøm om at hjælpe de her mænd, som blev glemt. Det er okay, jeg kan godt lide pause. Jeg har sagt det her så mange gange. Nej. Men det udvikler sig, og det er en god stor som penge, han får og bruger på at hjælpe, og det er frivilligt baseret, og det er også noget, for det er noget af vores DNA er stadig frivilligt. Men stille og roligt, så er der ikke flere penge i kassen. Det får Torkild ikke lige helt overvejet, men der er til gengæld en i bestyrelsen, der tænker, de har jo heller ikke noget sted at bo. Så måske vi skulle prøve med et paragraf 110-tilbud, altså sådan i folkemunden kaldt herbergsparagrafen. Og det gør vi, og vi bliver godkendt og begynder at åbne centre rundt omkring, og vi får sådan en særlig godkendelse. Ikke fordi vi er særlige, men fordi den er meget snæver, vores godkendelse. Det vil sige, at vi må tage mænd, som er hjemløse, funktionelle hjemløse og anden socialt problemstillinger. Men de må ikke være i misbrug. De må heller ikke være ubehandlet psykiatrisk, fordi vi er et af de få steder, der har en 110-paragraf, som rent faktisk også gerne vil tage børn ind. Så det er en af de ting, der lever i vores dag. Så åbner vi forskellige tilbud, og som I måske jo nok alle sammen har hørt, har vi i hvert fald gjort meget ud af at snakke om. Der er sådan et lille billede her, og vi fejrer det med nogle konfettikanoner. Det er, at vi får paragraf 109 til mænd den 1.7.2024. Og det er jo en stor dag for os, og det er jo derfor, vi i dag både har paragraf 110 og 109, altså krisecenterparagrafen og herbergsparagrafen. Yes. Okay. Og så kan man så se her, så har de taget kort med til, hvis man ikke ved, hvor det er geografisk, så kan man se, hvor centrene ligger. De 7 centre, der er, så kan man også se, hvor mange pladser de har. Og så er de sådan cirka lige lidt ud fra størrelsen, også ud fra, hvor mange pladser der er. Og man kan se, den i København det er den største, og så kan man se, vi ligger godt her med 15 pladser her i Nordjylland. Og så er der også, altså hvis vi fylder ud, så kan man, i det ligger under den samme paraply, eller det samme organisation, så kan man jo visitere til de andre centre, de kan tage ophold på, hvis der ikke er plads i Aalborg for eksempel, men hvis der vurderer de målgrupper, vi får støtte, så kan man komme til Randers eller et andet, hvor der så er plads. Vi kan også visitere, hvis en nede i Esbjerg står i en situation, hvor vi vurderer, at der er en form for risiko i forhold til ekspartneren, eller kommer vi også ind på det, der hedder vold by proxy, så kan man også sige, at det vi kategoriserer som rød, og sige, at du kan ikke bo her til at starte med, du skal flytte et andet sted hen. Og så kan vi har ikke oplevet nu, vi ikke kan henvise til en anden afdeling. Så gør vi det. Det kan være det fra en kort periode, det kan også være det fra en længere periode. Så flytter de imellem afdelingerne. Det er jo alle pladserne her, er både 109 og 110. Vi har det som flydende pladser godkendt, det vil sige, at jeg kan jo i princippet have 15
109, men jeg kan også have 15 10. Det er sådan cirka 60-40. Så 60 til 110 plads, eller 109 pladser til krisecenter, så er det altså mænd, der er udsat for vold. Det er cirka 60% af de mænd, der bor hos os. Og det er på national plan, de tal, det ligger. Ja. Altså, det er bare en specifikt fæst, der er en lille cirkel, og så kan man se. Yes, og så kan man se, hvor mange henvendelser vi sådan har haft. Altså, det kommer vi også ind på lidt senere, men der er både 109 og 110, som man kan ønske om på, men der er også nogle ambulante samtaler, man kommer i, så det er mange forskellige. Man kan sige, det der er, når vi, med de tal, vi har, det er, at vi kalder det unikke, men vi har en afdeling, der sidder over i København, som vi har skiftet navn, og hvad var vi blevet enige om? Det var V og Viden og udvikling. Ja, jeg synes, de havde noget med faglig også, så var det BUF, det kunne jeg huske. Ja. Men viden og udvikling, de sidder og tager tal på alt det her, det vil sige, hver gang vores visiterende koordinator, som alle afdelinger har, de modtager information om den mand, eller den pårørende, eller det er meget psykiatrien, der ringer til os osv. Jamen, så registrerer vi henvendelserne, så vi egentlig er klar over, hvor kommer de fra, og hvor skal vi egentlig mere udhænge. Der kommer også et kort fra Nordjylland, hvor I sådan kan se, hvad vi rent faktisk skal bruge det til, for at komme ud med vores budskab. Ja, kan du tage. Ja, og så kan man så se, det giver så sådan sig selv, altså årsagerne til henvendelser, det noterer vi også ned, altså så vi kan føre statistik på alle de her ting. Det gør vi faktisk over en hel del, og så kan man så se her, at hvor mange der er hjemløse, og mange der er funktionelt hjemløse, og mange, hvad vold man er udsat for, og om man har børn, og det er kun skilsmisse og så videre. Det kan man så se, det er en ret stor del, der både har børn, hvor der er skilsmisse eller parbrud, som en af årsagerne til henvendelsen. Man kan sige, det der kan være svært på vores tal, det er det, vi ofte oplever, det kommer vi også ind på, det er, når man henvender sig, særligt som mand, så har man egentlig ikke rigtig en beskrivelse af, hvad det er, man er udsat for. Men jeg havde lige siddet til en samtale med en mand, som siger, at, og så begyndte hun med at slå mig, og så levede jeg i vold. Nej, du har faktisk ikke fortalt om 13 år, hvor hun er udsat der for psykisk vold. Så de har ikke et sprog for det, så forestil dig, han ringer ind og taler med vores visiterende, jamen så vil hun jo ikke på sag i psykisk vold, fordi det er ikke det, han har fået et sprog for endnu, hvad det er, han egentlig har udsat for. Så tallene er på, hvad de oplever i det øjeblik, de henvender sig. Yes. Så har vi lidt inde på det, men kommer til de alle sammen. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. I forhold til sådan, hvordan I fører statistik over det, kan man så godt tjekke af i flere voksne, eller hvordan er det? Ja. Okay, ja. Så når man kommer ind, så der er det ikke sådan noget med, at der skal være en primær årsag til det? Nej. Nej, der skal ikke være en primær årsag. Hun kan tjekke af i flere, hun kan tjekke af i alder, hun kan tjekke af i også, altså det der er nogle faste på i forhold til for eksempel, hvem det er, der henvender sig. Så nogle gange er det noget, vi aldrig havde tænkt over at finde på at henvende sig. Så bliver det i en anden kategori, så bliver det sådan et skraldespand. Men ellers så er det stort set helt samtidig med det. Så når de så flytter ind, så indberetter vi også til dansk statistik, så der er endnu mere statistik på det. Det er egentlig kun første henvendelserne, som jo som sagt både er manden. Ja, der var en kusine, der ringte den anden dag. Det kan være fagforeningen, det kan være psykiatrien, det kan være børnefamilieafdelingen, det kan være alle mulige ting. Ja. Ja, så her der kan man bare lidt tydeligere se, hvad der lige ligger i, om man indskrives henholdsvis på 9 eller på 110 paragrafen, altså hvad for en indsats det er, man tilbydes, altså hvor der er jo det her med, hvis man for eksempel er voldsudsat, så har man ret til nogle psykologsamtaler, så har man de her 10 timer, og det er så kommunen, der har forpligtelsen i forhold til at få dem iværksat til manden, men det plejer vi også at hjælpe med at bistå og sige til dem, at det er de interesserede i, og vi har en dialog med vold, for eksempel, vi anbefaler, fordi de har en voldsfaglig viden om, altså de kan jo bruge i det, men det er der, de er visiteringsretten i forhold til, hvem de vil anvende selvfølgelig, men det er en af de ting, der sådan adskiller sig, for eksempel 109 og 110. Ja, socialfaglig koordinering, den har man sådan set ret til herover. Vi giver den socialfaglige koordinering, og herover er det sådan set kommunen, der har ret til det øjeblik, man flytter ud af mandscenteret. Vi har bestræbt os på, at det starter allerede ved indflytning. Jeg ved ikke, om vi skal sige, altså vi går jo sådan lidt på 3 ben på mandecenteret, fordi når vores visiterende koordinator tager imod de her henvendelser, jamen så laver hun en vurdering af, om manden han skal ind til en afklarende samtale, fordi han måske selv ikke er helt klar over, hvor han står. Så kan det være voldsomt at komme ind til den anden ting, vi kan gøre, det er en visiterende samtale. Og det kan være Frederik og jeg sidder med, når jeg er til stede. Og så går vi igennem, vi kalder det vores livshjul, så taler vi om de forskellige ting, der kan være. Vi prøver at afklare, hvad er der vold, er det en social deroute, er der parbrud, og så taler vi om det. Det tager en time til halvanden, og så får vi vurderet, om man er i målgruppe.
Katrine, som hun hedder, vores assistent på nettet, kan også vurdere, jamen der er ikke måske umiddelbart grundlag for at komme ind og bo, men der kan være et stort behov for det, vi kalder ambulante samtaler. Det kan også være en mand, der har været udsat for vold. Nu er det her handler om, så vil hun sandsynligvis prøve at se, om hun kunne lave en plan for manden, komme ind til nogle samtaler, f.eks. med Frederik. Det vil altid være personale, der tager dem, hvor det er vold involveret. Ellers har vi frivillige til det, hvor det er parbrud eller noget andet. Derudover har vi også en advokat, der kommer en gang i måneden, for der kan være brug for at tænke på bodeling, der kan være brug for at tænke på de lidt mere komplekse ting i forhold til familieretten, hvor det er en advokat, der har behov for ikke kun socialfaglig indsats. Og så har vi faktisk også en økonomipær, kalder vi ham, en revisor, som kommer og også kan tage en samtale, fordi det vi faktisk oplever, det er ofte det praktiske, der fylder for manden. Hvordan og hvor meget kan jeg sætte mig i, hvis jeg skal bryde ud af volden? Så man kan lave en plan om, hvordan kan du bryde ud af volden, uden at man nødvendigvis behøver at komme ind og bo. Ja, så giver det jo sig selv selvfølgelig, at hvis man har børn, og der er vold, eller hvis de har børnene med herinde, så er der jo selvfølgelig også en indsats i forhold til den del, hvor vi også samtaler om børnene og underretter til kommunen og har et samarbejde med dem omkring deres ophold på mandecenter, og hvad de kan have behov for. De kan også være, hvis der skulle tilbydes til psykologsamtaler, hvis de har overvejet det. Og, så der ligger også en del i forhold til det. Børnefaglig indsats, underretning til kommunen også. Ja. Gruppeforløb har vi ikke lige pt. Nej. Men det er noget, der er spillet til verden. Det kommer, og det kommer ind i, vi har haft med 8 uger, og her i Aalborg har man kendt det som kom videre mand, som har været samme koncept, som nu også er lukket, men vi har ikke kunne få grupperne op at køre størrelsesmæssigt. Så nu laver vi et nyt koncept, hvor det er nemmere og knap så skrøbeligt, fordi man ved, der altid falder nogen fra. Så vi har ændret på konceptet og metoderne i det. Det er vi ikke lige onboardet i Aalborg endnu. Det kommer. Ja. Ja, det var den, der jeg snakkede om før med, hvad er det egentlig, vi kan bruge de her tal til. Det er, fordi når vi sidder og taster ind, hvor de henvendelser kommer fra, så taster vi også ind, hvem det er. Vi kalder det sådan lidt de grå zoner, der hvor vi ikke når ud. Vi plejer sådan at sige, jamen det er jo ikke kun fordi det er værtskommunen, hvor de voldsfaglige er ramt. De er jo også i de andre kommuner. Skilsmissestatistikken er lige så stor, og vold i hjemmet er jo også det samme. Så vi har en stor opgave i at komme ud til de kommuner og få oplyst om det. Og som jeg plejer at sige, vi vil jo sådan set helst gøre os selv arbejdsløse ved at nå dem så tidligt som muligt. Så hellere man ringer en gang for meget og for tidligt, end en gang for lidt. Og så vi kan vejlede dem i at få brudt ud af volden, inden det er nødvendigt at flytte ind til os. Men vi har virkelig nogle, jeg går cirka hertil, hvad vil jeg sige, og vi deler ud med Randers, der kommer. Så vi har nogle kommuner, hvor vi virkelig har svært at nå ud. Ja. Her med tal ophold forløb, og det er så fra 2019 til 2024. Ja. Og det er den nationale, mener jeg. Det er den for Aalborg, ja, undskyld. Man kan sige, i forhold til, jeg kalder det liggetid, men altså i den tid, som man tager ophold hos os, så er det i gennemsnit 120-22, mener det er for 24 tallene var på det. Vi ligger lidt lavere i Aalborg, og vi er jo også en kommune, ligger i en kommune, hvor det er forholdsvis nemt, og en region, hvor det er forholdsvis nemt at få bolig. Det vil sige, at du over i København, jamen, så kan det godt tage noget længere tid at få en bolig, der matcher ens behov, og sit behov, så det er i forhold til, at man ikke bor 4 km væk fra børnenes skole. Men vi har en tid på cirka 66 dage. Og det er også meget kort, men vi har også nogle virkelig gode samarbejder med kommunerne, særligt Aalborg. Ja, jeg har jo inden for voksenafdelingsvisitationer kommer med 14 dage. Så vi har et tæt samarbejde med Aalborg Kommune. Og selvfølgelig også besøg af de andre rådgivere for de andre kommuner, men det er ikke formaliseret i samme grad. Altså, den Aalborg Kommune, fordi vi selvfølgelig har en høj andel derfra. Ja. Yes. Ja, den tog vi lige med, fordi tit når jeg er ude og snakke, så bliver jeg spurgt om etnicitet, bliver spurgt om alder, bliver spurgt om uddannelse. Så kommer jeg lige forkøbet, ikke der er nogen, der spørger om det. Det her, det er så de nationale tal, og man kan sige, det er i forhold til etnicitet, som jeg tit bliver spurgt om,
så har vi ikke en oplevelse særligt i Aalborg. Aarhus har en lidt anden, som hæver vores statistik lidt. De har lidt flere etniske danskere, men vi har egentlig ikke en oplevelse af, at det matcher helt. Også vi ligger lidt under den her beskrivelse af det. Det er lidt forskelligt. Der er jo også nogle, hvor det er familiesammenførte, som pludselig bliver skilt, og så er der nogle problematikker i det, som så gør, at vi har det med hos os. Derudover, altså vi plejer at sige, at det er den almindelige danske mand, men vi de seneste år begyndt at kunne se, at der er lidt i forhold til ressourcer på arbejdsmarkedet, som er lidt lavere end den danske normbefolkning. Men ellers er det nogle almindelige danske mænd, der bor hos os. Vi ser dem cirka i den alder, der ligger, hvor det er lidt over. Jeg tror, det er 31 til 40, vi har et overtal, og det kan vi også se i forhold til den alder børnene har, det kan vi også se i forhold til de statistikker, der kommer fra Familieretshuset, hvor det er fra 1 til 3 år, skilsmisseprocenten højt. Og det er også det, vi kan se. Det er cirka, vi kan jo ikke se, at de er fædre, men det er cirka 80% af vores mænd. Så det er nogenlunde den alder, hvor krisen krasser. Det er lige når der er kun børn. Ja. Så selvom der er nogen, man selvfølgelig kan se, der er lidt overvægt af i forhold til alderen og i forhold til intensitet, så er det meget broget, den gruppe mennesker, man arbejder med, dem der kommer ind, og sådan set derfor vi tog med for at vise, det er sådan meget forskellige aldre, men vi har derinde. Ja, man kan sige statistisk set i forhold til når man har et parbrud, så går der 3 til 4 år, før man faktisk får en sag i Familieretshuset, før det begynder at blive kaotisk i familien. Og det er også meget tydeligt for os, de kommer sent med problemerne. Der har vi lidt vold. Ja, det var så vi startede med den der. Ja. Men det er fordi, når vi snakker om vold, og snakker med mænd, så er det typisk sådan, også nogle gange med samarbejdspartnere faktisk, så er det meget den fysiske vold, man jo kan genkende, er meget håndgribelig at forholde sig til. Men der er sådan, som vi kan se her, så er der sådan lidt flere forskellige voldsformer. Der kan både være den fysiske vold, som man jo kender, der jo kan være komme til udtryk ved spark, slag eller kras eller lignende, hvor det kan give nogle fysiske mærker. Men så er der så også nogle andre voldsformer, og der er så også den psykiske vold, jo kommer vi også ind på det senere, men hvor man jo har til hensigt at skade den anden, enten at nedgøre den, eller tage nedværden, hvor det sådan der er et system i, at man nedgør dem, eller på anden måde isolerer eller lave kontrol med manden. Så det kan man også være udsat for. Det kan også være gennem børn, eller forældrefremmedgørelse, eller de bliver inddraget i konflikten og bliver brugt som middel mod manden. Det ser vi også rigtig ofte. Det er også noget, der fylder meget både i den, der bor derinde, og også de ambulante samtaler, vi har med mænd. Det er også rigtig ofte omkring deres børn, de ikke kan få lov til at se, og bliver brugt. Så er der også noget materiel vold, altså hvis der bliver ødelagt nogle genstande, det er jo også noget, man kan chikanere en på ved at ødelægge ejendele, husstand, genstande, og så er der, det var sådan mere praktisk. Altså det vi ofte ser, det er, at de er jo heller ikke helt klar over det, fordi hun bliver ofte rigtig sur, og så har hun ødelagt nogle af mine ting. Og det vi jo godt kan høre, de fortæller, det er jo ikke bare lige et glas, der bliver smidt på jorden, nødvendigvis, som så også er lidt intimiderende, men det er de ting, de holder af. Det er måske det der rigtig store anlæg, man er rigtig træt af at kigge på. Det er måske PlayStation, man synes er træls. Eller den der rigtig grimme sofa, hun synes er fuldstændig frustrerende, der skal stå i stuen. Den bliver lige skåret op i hjørnerne, ikke? Så det er meget den form, hvor det er personligt og direkte, og ikke den her affekthandling, som kan da ikke afvise. Jeg også selv måske lige blevet galt en gang, men det er den her med, at man går direkte på noget, man ved, der har betydning for manden. Ja, så er der sådan noget økonomisk vold. Det kan også være, at ens konti er blevet misbrugt, eller at den nægtet adgang til penge. Så omkring økonomien, så er der også økonomisk vold. Og så er der seksuel vold, som man sikkert også kender, overgreb og andre ting, hvor man får overskrevet sine intime grænser. Ikke? Også noget, som kan være svært for mænd at snakke om, som de også kan blive udsat for. Ja, vi lavede blandt andet en voksmetermåling for noget tid siden, hvor vi spurgte jeg spurgte ikke, det var vores billeder, spurgte 1700 mennesker, og et af spørgsmålene delte dem op i 2, så der var ikke nogen, der både fik den ene og den anden. Så spurgte man 2 grupper, blandet af mænd og kvinder, repræsentativt for den danske befolkning,
om hvis hun tvinger sig til samleje med manden, og man så det som en seksuel overgreb. Og man spurgte så også omvendt foretegn, om hvis han tvinger sig til samleje med hende, eller det så som en seksuel overgreb. Der var 30% forskel på, om man rent faktisk synes, det var et overgreb. Altså på folk, der svarede ja. Der var 30% mere, der svarede ja til, at kvinden havde lidt et overgreb. Og det vi også oplever, det oplever manden faktisk også. Jeg har lige siddet og haft en samtale med en, som tænker, jamen, jeg havde dirigeret den, så jeg var med på den. Nej, det var du faktisk ikke. Du sidder og græder, når du fortæller det. Så det var du ikke. Og det kan de godt misforstå lidt selv også, og har fået en idé om, at de er gået med på noget for at få hende i ro. Og det ser vi. Og som de har jo svært ved at se det som en voldtægt, men det er jo et massivt overgreb på noget meget følsomt for dem. Og det er noget af det, der er rigtig svært for mænd at snakke om. Også tit noget, der kommer rigtig sent i samtalerne. Ja. Og så er der stalking, og det er så, når man er brudt op. Altså, så kan der være stalking efterfølgende, som chikaneret eller anden noget stalking. Og så har jeg så hvis sådan her, det kan også være sådan, når de endelig er kommet ud af forholdet og har distanceret sig fra det sådan rent fysisk, så kan de jo stadig godt blive intimideret igennem de her forskellige systemer, eller hvor hun prøver på at anmelde, eller, altså det kan være en del, hvor der kommer falske anmeldelser, eller der chikane omkring, også som jeg nævner med børn, gennem familieretshus, eller gennem familiegruppe, eller altså alt det her, hvor de stadig prøver at udøve psykiske vold mod manden, selvom at han selv har forsøgt at distancere sig fra det. Så kommer det stadig til at fylde. Så vi kan jo stadig også godt have mænd ind med os, der sidder og nedbrudte og brug for at snakke og græder ind på værelset, fordi de bliver intimideret i en telefon eller andet, og selvom de sådan set er fysisk distanceret fra det i sikkerhed. Så, ja. Og det kan være noget sådan helt små ting, og det er faktisk ikke kun, det er ikke bare på en hånd, jeg kan tælle det. Jamen, så har de adgang til, og det er jo også sådan lidt den digitale vold, så har de adgang til Netflix. Så kan de stadig huske hinandens ord, og så får man lige lavet en rigtig modbydelig besked, man ved, stikker lige der. Så næste gang han logger ind på Netflix, vi tror alt er godt, jamen så er han faktisk ikke sikret, for så står der lige netop det, der gør ham allermest bange. Så nogle forskellige kan de bruge. I forhold til vold by proxy, så lavede Lev Vold jo også en større undersøgelse, der man skulle finde ud af, om mandecentrene og mændene også skulle have psykologhjælp, om den ordning kunne hjælpe. En stor del af det, de også fandt ud af, det var, at den vold by proxy, der kunne opstå, det er ikke nødvendigvis, at det er kvinden, der kommer, eller kvinden, der vil forsøge at slå dem. Det er også ofte fætteren, eller hvis det er banderelateret andre, der kommer. Og det er også tit det, de er bange for. Vi har også nogen, hvor det er, jamen, så har han forsøgt at bryde ud af volden, jamen, så kommer de hjem og tæsker ham hjem. Så det er ikke hende, men vold by proxy. Det er ikke det, vi ser hver eneste dag, men de er der med jævne mellemrum, hvor der selvfølgelig også er et sikkerhedsaspekt i, at man så kan være på mandecenteret i Aalborg, eller man så sker det et sted. Ja. Så har vi lige taget Der er nogle spørgsmål, Rikke. Ja, undskyld. Jamen, jeg bliver sådan lidt normalt de her personer, som er i de her forhold, de kan nogle gange give hinanden op. Hvordan gør I i forhold til det her? Altså, at de begge to laver overgreb på hinanden? Man kan sige, når vi vurderer, så vurderer vi, om der er gensidighed i volden. Og jeg tror også, Frederik kommer lidt ind på det i forhold til, der er omkring sådan kontinuum. Det kommer du lige ind på. Men ellers, når vi arbejder med dem, og der er noget gensidighed i volden, det bedste vi kan, det er jo at tilbyde dem parsamtaler, hvis vi finder ud af, at det er gensidigt. Det vi faktisk også arbejder rigtig meget med, det er, at manden selv ofte oplever, at han har været gensidig i volden, hvor vi jo godt kan se, at det har faktisk været nødlave. Men han går med det narrativ, at han har været voldelig. Jeg tror, jeg gav dig, I var på besøg nogle eksempler, hvor vi jo har oplevelser af en mand, der er ved at skubbe sin kone ned ad trappen, eller få lagt sig ned ovenpå hende, fordi han er ved at blive skubbet ned ad trappen med barnet på armen. Han føler, at han er den voldelige, fordi han er blevet nødt til at lave nødværge. Så det er jo med at finde ud af, at det er gensidighed, hvor man kører hinanden op, og der er vold fra begge parter. Er det egentlig et nødværge, det du har gjort, så skal vi jo arbejde med ham i forhold til at få ro på, i forhold til at du gjorde det, du kunne, og du gjorde det, du skulle. Og det er jo det, vi skal arbejde med. Det, der kan også være nogle gange at arbejde med dem, og det kommer vi også lidt ind på, det her med voldens cyklus. At man nogle gange faktisk bliver sådan lidt traumebundet ind i det, altså man bliver neurologisk næsten afhængig af den adrenalin, der ligger i det. Men man også er klar. Kan vi tage den, når den kommer lige? Så kan vi prøve at forklare den der. Det så begynder at stå og tegne nu. Men i forhold til spørgsmålet i hvert fald, så er det jo noget, vi snakker. Vi har jo samtaler med dem, når de er derinde. Så hvis der er noget, hvor de, altså,
vi har også en, hvor hun kan ringe til ham rigtig ofte, og så bliver han givet op, og så var det uhensigtsmæssigt, hvor så skal du lade være med at tage den lige nu, det er ikke vigtigt, eller prøve, altså, så prøver vi, så samtaler vi med dem omkring, hvordan man kan prøve at undgå at optrappe det, ikke også? Altså, hvis der sker noget uhensigtsmæssigt telefonisk. Og der er også en, hvor han har, i de forhold, de har været, så har det uhensigtsmæssigt, så har han også reageret ved at være voldelig nogle gange, når det er specialiseret, så har han samtaler med dialog med vold, for eksempel omkring, hvordan han kan agere anderledes, og så støtter vi ham jo så i forhold til, altså, så det arbejder han med der også, kan man sige. Der kommer lidt de her voldstypologier, der sådan, hvor man kan sådan begrebsliggøre lidt, hvordan volden den kan sådan se ud i et parforhold, hvor han deler dem sådan op i 4 forskellige, hvor den første her, det er så den, der hedder intim terrorisme. Jeg kan også se, at det er ikke den bedste baggrund, vi har forvalgt til det, men jeg kan lige prøve at læse det lidt højt, så hvis man ikke kan se det, så står der mange forskellige taktikker, der alle har til formål at kontrollere den modsatte partner. Økonomisk kontrol gennem børnene, isolation, bebrejdelser, trusler, nedgørelse og fysisk vold. Så står der mønster frem for enkeltstående episoder. Altså, så det er jo typisk, hvor der er et parforhold, hvor den ene part kan være manden eller kvinden, men det er selvfølgelig manden, vi typisk selv er udsat for det, når de kommer ind med os, hvor modparten så udøver den her intim terrorisme, hvor de har til hensigt via de her forskellige voldsformer, ikke også, og kontrollere og nedgøre modparten. Så er der så en anden voldsform her, der så hedder situationel partnervold. Og det er så den hyppigste form for vold i parforhold. Den opstår i specifikke situationer, hvor konflikter eskalerer og bliver voldelige. Handlinger er voldelige, men ingen i forholdet er både kontrollerende og voldelige. Det kan både være enkeltstående episoder, og det kan være mere regelmæssigt. Handlingerne kan både være et udtryk for vrede, eller en måde at få opmærksomhed fra en partner, der ikke lytter. Det kan også være et ønske om kontrol om en situation, men ikke en del af generelt mønster af kontrollerende adfærd. Så man kan sige, man kan selvfølgelig have et parforhold, hvor der er noget dysfunktionelt, og hvor der er en stor konflikt, og så ender det ud i, at der er en, der reagerer med at være voldelig. Og det er jo selvfølgelig også, det er jo heller ikke en måde at håndtere en konflikt på, men det er sådan kan det selvfølgelig opstå, og så kan man også se det, hvor det sker mere systematisk, hvor det har til formål at nedbryde, hvor når det er det her situationelle partnervold, så ser man det mere som, altså, hvor det i situationen har svært ved at kontrollere det, og så reagerer i affekt. Det kan begge parter gøre. Og det er jo sådan typisk den her, hvor vi ser også ved den der her, hvor det sådan systematisk sker, og det sker over mange år, og det sker over lang tid. Altså. Men derfor kan man jo også godt. Altså, det er ikke for at negligere det andet, at hvis der er, så må man heller ikke reagere med vold, hvis der er en konflikt. Det er for at prøve, Man kan sige, vi differentierer jo selvfølgelig i det. Det er jo ikke fordi, hvis man så det er eskaleret så voldsomt i den situationelle vold, at man er i en risikosituation, og man har behov for beskyttelse, så har man jo mulighed for at komme på krisecenter, hvis det eskalerer så voldsomt. Men vi differentierer i at sige, at det er der, hvor det har udviklet sig til vold over længere tid, der giver mulighed for det, eller hvis man har behov for beskyttelse. Og sammen med den psykiske vold, kan man også sige, der kan jo godt, altså når man har konflikter, så kan der godt blive sagt noget uhensigtsmæssigt, hvis man er i affekt begge to, eller man kommer til at sige noget grimt, så kan man sige, er det så psykisk vold? Det er det måske ikke nødvendigvis, men hvis det er noget, der systematisk sker og bliver sagt mod modparten, og det har til hensigt, det her med at nedgøre og kontrollere, så er det jo, altså, så er det mere psykisk vold, det tenderer til ikke også. Ja, psykisk vold er jo relativt kompleks, fordi der er den juridiske form i og med, at det nu kan straffes. Nu har jeg ikke noget at tegne, men så laver lige den her hænder igen. Men man kan sige, helt inde i midten, det er der, hvor man kan sige, at den psykiske vold er strafbart. Det er jo, hvor den er kontinuerlig, og de domme, der ligger, er jo ikke ret mange, men der skal mange ting til, det skal kunne dokumenteres, og det skal have haft den her effekt, som Frederik beskriver. Så har vi jo også alle dem, vi ser, der er blevet udsat for psykisk vold i mange år, men ikke på den nedbrydende facon, eller en facon, der rent faktisk juridisk set er strafbart. Så det er jo ikke, fordi vi sidder og skal vurdere, jamen det her er juridisk strafbart, eller så har du ikke plads på krisecenter. Fordi den anden psykiske vold, som ikke er inde i straframmen, jamen det er jo lige så nedbrydende. Så kommer der de 2 sidste her. Der står så, voldelig modstand udøves mod en partner, der udøver intim terrorisme, og både er voldelig og kontrollerende. Den voldelige modstand er voldelig, men ikke kontrollerende. Så det kan være en, der er udsat for det her, den her intim terrorisme, bliver nedgjort, og så reagerer man ved at være voldelig, fordi man
Yes. Så er det sådan så kommer modstand mod det til udtryk via vold. Ja, så står der gensidig vold, mutual violent control. Det er så to parter, der begge er voldelige og kontrollerende og udøver den her intim terrorisme. Og det er så ifølge også sådan en sjælden massal. Men det kan også godt ske, at begge parter er krænker og offer, også i forhold til det, du spørger ind til om. Altså det kan man også godt se, at der er en meget uhensigtsmæssig dynamik, hvor begge parter gør det, og udøver den her intim terrorisme mod hinanden og voldelige. Så kom det, som Rikke hun lige nævnte, altså sådan voldens cyklus, så med, hvor man kan se, fordi nogle af dem vi får ind, der har lidt været i de her voldelige forhold, det er jo sjældent, det er sådan, det kan godt være enkeltstående hændelser, men det er jo ofte, så kan det også godt have været stået på i mange år, og hvor der har været mange hændelser, hvor de kan også, altså, hvor de både samfundet måske bliver mødt med, hvorfor har du været i det her, de kan sådan set også selv spekulere i, hvorfor har jeg ikke kommet ud af det her, eller hvorfor det har været vanskeligt, og det er jo typisk sådan, at så kan det være, der det faktisk er godt, og man har det godt sammen, og man har de her, man har jo elsket hinanden, og har det godt sammen, og så er der ro på, og så kommer der en konflikt, der giver anledning til frustration, og så kommer der sådan en hændelse med vold, hvor det specielt, og så kommer der genforening, og så negligerer man lidt den vold, der har været, og det er negativt, nu går det godt igen, og hun siger, hun er sammen med mig igen, og alt skal gå godt, og lover en adfærd, og begynder at rose en, og så kører det sådan lidt i sådan en cyklus. Så det er jo vigtigt at få brudt den, kan man sige, og der kan godt nogle gange komme nogle... Hvad skulle du sige? Ja, men jeg skulle bare til at sige, det er fordi, det vi jo ofte oplever, det er, hvis jeg sidder og tegner det her til en visitation og beskriver, når de har siddet og forklaret, hvad der er sket, så er det faktisk ofte, når jeg begynder at tegne den her, at man kan se, at det begynder at røre sig noget i dem, fordi de har ikke selv set mønstret. Og det giver lige pludselig mening, fordi det man også oplever, det er den her genforening i den part, der ud af volden. Det er jo ikke den genforening, jeg vil have, hvis jeg synes, min mand var træls i går, fordi han ville købe noget forkert ind. Og jeg siger, okay, undskyld, det var ikke lige meningen, at jeg skulle være så galt. Det kan være en mulig eksempel, vi sådan kan give, det er, at man måske lige pludselig tilbyder sig sådan lidt overdådigt til sex, man er sådan lidt ekstra sød, lidt ekstra venlig. Det er en meget stor person, man giver, og ikke en helt, den er ikke afbalanceret. Så til gengæld så får man jo en hel masse kærlighed, man også bliver afhængig af. Og det er jo lidt det, jeg sådan tænker, fordi manden kan måske, uden at være opmærksom på, at den her cyklus foregår, så kan han faktisk godt vide, at jamen, når hun er blevet gal, så bliver hun god igen. Og når han bliver gal, bliver hun god igen. Men nogle gange, så kan han jo godt ind på arbejde have en stor præsentation, han skal lave om et par dage, og han kan faktisk ikke lige helt overskue at have et blåt øje, eller have fået at vide, at han var en rigtig klam mand aftenen inden. Så han kan faktisk godt nogle gange på at prøve selv at konfliktoptrappe, for at se, om han kan få den her udløsning ud, og få hende i de gode dage, mens han er presset på arbejde. Og det ser de ikke altid selv, de har gjort, så de bebrejder sig selv rigtig meget, at de har sat gang i en konflikt. Så det gjorde jeg jo heller ikke til at starte med. Nej, det gjorde du nok ikke de første 10 år. Nej, det er rigtigt, du ved. Jeg lægger måske lige ordene i munden på den måde. Men den der, hvor de egentlig begynder at gå med ind i volden, for at få cyklusen afværet, fordi de begynder at fornemme det, uden de egentlig er bevidste om det. Ja. Så man kan sige, at dem, der så kommer ind til os, det er jo så typisk, hvor de enten selv er blevet opmærksom på den her, altså alligevel, at der er et eller andet uhensigtsmæssigt, der sker. Altså, det kan være, at de måske er begyndt at frygte for deres eget liv, eller de i hvert fald tænker, der er anledning til, at de skal have det ændret det her. Det kan også typisk være omkring, når man har børn sammen, at man begynder at tage ansvar for dem, for at skærme dem. Det kan også være andre systemer, der griber ind. Altså, det kan være kommunen, der også. Vi har også haft med, hvor kommunen eller politiet kommer med og siger, nu skal I tænde på det her mandsind, det kan børn ikke være. Så det kan også tit være systemer, der griber ind i forhold til, at det er uhensigtsmæssigt, og så vejleder dem sætte sig på krisecenter. Man kan sige, mands perspektiv i forhold til det, vi lige skal prøve at tage i dag, det er jo ofte i hvert fald det, vi ser, det er fuldstændig hverdagsevidens. Det er jo ikke noget, jeg sådan kan stå og vise tal på. Men det er, at de kommer jo ikke sådan ind, medmindre der har været en episode. Det ser vi ikke. Altså, det kommer ind, fordi lige pludselig er de blevet bange. Så er der sket et eller andet, eller som Frederik siger, så har kommunen faktisk sagt, hvis du ikke skærmer dine børn, så er du heller ikke i stand til at tage vare på. Så de kommer ofte, hvis der har været en større hændelse, hvor de er blevet rigtig skræmte, eller
Der er faktisk nogen, der har taget fat i dem og sagt, at vi ser, hvad der sker med dig, og vi vil faktisk gerne fortælle dig, at det ikke er helt okay, det du står i. Det er de to, vi ofte oplever, men det er desværre ikke særlig tit det, man selv faktisk. Det er nogen, der har skubbet til ham, og det er jo derfor, det er så vigtigt, at vi prøver at brede budskabet omkring det. Ja, så er det sådan, den forklarer også den her voldsspiralen, altså, hvor der jo typisk er lidt ligesom Rikke siger, når den her genforening, hvor det er meget overgjort, så er der også sådan, ofte når vi hører dem fortælle, så er det meget intens til at starte med, og det er meget hurtigt, de skal flytte sammen, og altså, der er følelse af børn og alle de her ting, så der er det går meget stærkt, og selvom der måske er nogle signaler i starten, så kan vi komme til at negligere det lidt, på grund af alle de her positive ting. Og så er det jo så, at der, ja, som der står her, så står der for at starte forelskelse, idealisering. Og så kommer det psykiske vold kan komme i det små, og der kan de måske negligere det lidt i starten. Og så over tid, når de bliver nedgjort, så kan de komme til faktisk at tvivle på deres egen intuition, som de måske havde i starten, der bliver rigtig nok, men sådan over tid, så begynder de at stole mindre og mindre på deres egen intuition. Og så er det, at der også kan komme andre voldsformer til udtryk ud over den her psykiske vold. Det er typisk den, det starter med. Det kan også godt starte, altså det kan godt starte med, at der også har været vold, og så, men det er typisk den, og så kommer de andre, som vi har vist, de kan komme i spillet. Og så når man er, hvis man så har fået børn sammen for eksempel, og det ikke er så godt, så kan man godt komme til at, eller så kan mændene godt komme til nogle gange at tænke på de gode tider, hvordan det var i starten, og hvis vi har den her voldens cyklus før, hvor der er noget så råber, så husker man på de gode tider, så man kan godt komme til at negligere eller fortrænge lidt alle de negative ting med et håb om, at det bliver godt igen, og vi skal bare lige over det her, eller når man får det her barn, så bliver det godt, og så, ja. Så der sker en normalisering af volden, kan man sige, fordi det bliver så også en del af hverdagen, og en del af deres liv, når de så har stået på i lang tid, og så kan de jo have meget skyld og skam, både i forhold til, hvad de bliver udsat for, men også i forhold til, ja, hvis man for eksempel har børn, altså hvad de også overværer. Det er ikke altid, man kan skærme dem for dem, og så kommer de også til at have en stor ansvarsfølelse i det. Altså, jeg har en mand lige nu, der ændrer så meget, jamen, altså, jeg ved godt, det er ikke godt, det er, at jeg har været i med den her partner, som har været voldelig over for mig, og har gjort alle de her ting, men jeg også sådan, så kan jeg selv have kontrol over det, når jeg er sammen med hende. Hvis jeg forlader hende, så kan hun finde en ny mand, og så gør hun det med ham, og så kan jeg ikke styre det. Altså, så er min datter det her sted, så det er jo på en måde, hvor jeg godt ved, det er forkert. Og, ja. Ja, vi oplever faktisk virkelig ofte til vores visitationer, at de har svært ved at sige ja til tilbud, fordi de ved ikke, hvem der så skal hjælpe hende. Og en stor del af det, vi snakker om, det er jo, altså, der er jo noget, der er afvigende, noget, der er svært for hende, og hun skal også have den hjælp, og det skal vi også have. Men det er rigtig svært for dem, fordi det er jo synd for hende. Hun har faktisk også sagt, at hun kan gå selvmord, hvis jeg går. Det hører vi rigtig tit. Så altså, hvis hun begår selvmord, jamen, så får vi en god snak om, hvad vi så gør. Vi laver en handleplan for, hvordan han kan afskæres. Men det er meget det, der foregår. Ja. Det var bare lidt nysgerrig på, hvor ofte i forhold til de mænd, der er inde, ser jeg også, at der er noget sådan psykisk diagnosemæssigt, måske i forhold til de kvinder. Og sådan. Altså, jeg vil sige, at det er jo ikke, fordi vi indhenter akter fra læge eller psykiatri, så det er jo ikke noget, vi sådan på den måde har. Det får det jo først verificeret, når man er i familieretshus, om det er sandt, det han har sagt eller ej, kan man sige. Men man har jo nogle gange nogle hypoteser om, hvad det er, eller ved, at hun har noget fra tidligt. Ja. Men det er der. En af de ting, jeg synes faktisk, der sker ofte, det er en bekymring for, om hun har haft en fødselsdepression. Fordi det er ofte der er et skifte, også det vi så i tallene for, når de kommer ind og alderen på de børn. Og det er også tit en bekymring for manden af, fordi han ser så stor skifte i hendes personlighed omkring det. Men ellers så, jeg tror ikke, vi har ikke noget dokumentation på det, fordi det er ikke noget, vi kan tilgå. Ja. Og det er jo også en, altså det er jo, der er jo nogle af dem, hvor man tydeligt kan høre også, når vi hjælper dem i de her sager, hvor det er tydeligt, at det er en psykisk syg person, jo, altså modparten. Og så er der også andre, hvor det har været noget dysfunktionelt, de har været i, de er kommet ud af det, de har en rute ud af det, og de er så meget, hun er narcissist, det hvor vi også prøver sådan, og nedtone, ikke også, fordi det kan da også hurtigt blive sådan, så det er jo også det der med, ja, altså, også der har vi også både mænd og kvinder ansat, ikke også, altså sådan det der med, at det er heller ikke alle kvinder, der er, altså det har vi også fokus på, at
Ja, det ikke er sådan... Jeg blev bare spurgt den anden dag, om jeg troede, hun var narcissist, så sagde jeg, jeg er ikke psykiater, så det kan jeg selvfølgelig ikke svare på. Jeg tror, du skal gå rigtig langt væk fra det narrativ, indtil der er en psykiater, der har sagt det. Det er også rigtigt, det er også rigtigt. Men du ved, de mangler også, de handlingslammede, de mangler et ord på, hvordan det kan være. Og jeg sad også og sagde, jeg forstår hende ikke. Så, nej, selvfølgelig gør du det, fordi sådan er du ikke. Men det er meget svært for dem at forstå, fordi den her stormende forelskelse lige pludselig bliver til stormende had. Og det er virkelig, det er meget vanskeligt for dem at forstå, og de vil meget gerne forstå det. Jeg tror måske, jeg har sådan et nok et lettere fordomsfyldt billede af sådan en stereotyp i, at persontypen der er sådan en, der er nem at underkue, eller sådan et eller andet den stil. Det er måske sådan den mand, jeg ser, der kommer på krisecenter. Ikke? Nu siger jeg bare sådan frit for leveren. Ja. Jeg har intet fagligt at have det i. Men passer det ind i det billede, jeg har inde i hovedet? Altså, at I har sådan typer især, hvor det er nogen, der er sådan på det tidspunkt, og måske har, altså, det vil jeg så selvfølgelig kan tænke, det har jo selvfølgelig været en anden mand på et andet tidspunkt, ikke? Men det er sådan en persontype, I ofte ser, eller hvordan, altså, nu er det ikke sådan noget diagnose, Nej. mere den der med, hvordan Man kan sige, hvis du snakker med det her, ikke også, ja. så sker der nogle grænser, der bliver overskridt. Så det er jo nogen, der ikke har sagt fra over for det, kan du sige, nogle af dem. Men, så det er jo nogen, der kan være pleaser, eller der kan være til at negligere det, men der er også, altså, det kan også være den almindelige, hvor det ikke er det, der har været med sådan noget, ved paprullet, det kommer, så bliver det meget vanskeligt at samarbejde, så må det ikke er det der på spil. Så jeg synes, det er bedre. Ja, det er jo sådan lidt nogle gange, så kan jeg også, det er jo ikke første gang, jeg får det spørgsmål heller, hvor man tænker, jamen det er jo alt fra de helt store drenge med tusser på armene, op ad halsen, og måske selv også har uddelt nogle øretæver, bestemt ikke er den, der kunne lægge sig under for det, men fordi der sker noget, som Frederik siger, i den cyklus, jamen så oplever de egentlig ikke helt selv, hvad der sker med deres personlighed, de bliver også frataget deres netværk. Jeg tror ikke, jeg har faktisk ikke, igen det værste, jeg har ikke sådan en oplevelse af, at vi selv kan se, det vi kan se i vores tal, det er jo, at rigtig, rigtig mange, jeg kan simpelthen ikke lige huske, så skal jeg nok give dig det, vi kan se både i de landsdækkende statistikker, som det er jo en vold har lavet, men også i vores egen, fordi vi laver sådan nogle ind- og udskrivningsskemaer, at de selv har været udsat for vold i barndommen. Så deres grænser er jo et andet sted, end os, der ikke har været udsat for vold i barndommen. Så det er nogle af de ting, vi kan se, men det er ikke alle. Det er også ret mange, synes jeg, desværre, som kommer ind og er helt forundret over, at de står i den situation, og har faktisk rigtig svært ved at håndtere det. Fordi næsten sværere, der er næsten mere resiliens i dem, som er blevet slået i barndommen, fordi de måske de lever med det. Og de andre, det er en meget større skyld og skam for dem. Men det er hverdags oplevelser, ikke ellers. Ja. Jeg kan jo bare til at tænke på, at med mænd, der er det rigtig, rigtig svært, fordi de har svært ved at fordomsfuldt at sige, hvad de føler og tænker, og også har et snævert sprog i forhold til det. Så der skal jo rigtig meget til, før de egentlig kommer til jer. Men jeg tænker i forhold til, får I snakket med dem om de dynamikker, der er også fra barnsben? Fordi jeg tænker jo, det er jo nogle af dem, du tager videre med, uanset om din mor har været syg, eller der kan jo være rigtig, rigtig meget på spil allerede der, at du finder en partner, der på et eller andet måde gør noget af de samme systemer, som der også har været i barndommen. Det er meget forskelligt, for det kommer an på, hvad skal man sige, nu brugte jeg ordet resiliens, og det her omvendt resiliens er jeg også lidt optaget af. Men man kan sådan sige, hvis der ikke er for manden et problem, hvis vi ikke vurderer, jamen det er fortrængt, det er fordækt, jamen han vil egentlig gerne videre, så er det noget andet, så er det noget fremadrettet plan, vi skal arbejde med. Til dem, hvor man tænker, jamen der er rent faktisk noget fra din barndom, som du skal have bearbejdet, du lærer dig grænseoverskride, fordi du ikke har fået sat de grænser i dit følelsesliv. Så har vi psykoterapeuter ansat, som selvfølgelig kan tage samtalerne, og så er der jo selvfølgelig psykologsamtalerne, som også Jeg siger i hvert fald en nu, hvor han er meget optaget af sådan, hvorfor har jeg været i det her forhold? Hvorfor har jeg til ting? Hvordan kommer jeg til ikke at gøre det igen i et fremtidigt forhold? Så snakker vi omkring det, og så er det også til lige, du har også oplevet nogle af de her ting. Altså, det er også en psykologsamtale, og det er jo også sådan, du kan snakke med en psykolog om. Altså, selvfølgelig er du henvist på grund af, at du er voldsudsat. Men alle de andre ting, der er også kan man jo også gerne snakke med ham om. Så på den måde har vi selvfølgelig også
Og mit sidste spørgsmål, det er, hvordan giver I mænd følelsesrum? Jamen, sådan set det her med... Det vil vi alle sammen gerne. Det er jo nødt til Men- at Så har vi haft en mand, der, det var sådan 110, det var ikke en voldsudsat, men hvor han havde boet i den her ejbo her. Og så kæresten, som nu gad hun ikke mere, der var ikke styr på noget, og så havde de sådan, inviteret faktisk hende ind, fordi de overvejede lidt, om alligevel, om de skulle gå sammen med dig, og så havde vi en samtale omkring det, deres børn sammen. Hvordan kan vi, skal I være sammen, skal I ikke være sammen, hvad skal der ske? Altså, og snakke omkring det, og der var det også det, hun talesat, at der var et problem i deres parforhold, at han har svært ved at sige de her ting, og jeg gjorde de her ting, og så er det jo noget, vi i kontaktteamet havde, udover at så er den ene også den her i stedet der den ene, jeg hjalp med nogle økonomiske ting, han skulle styre på, med bank og forskellige, og så den anden time, jeg snakker omkring faktisk, hvordan kan man tale omkring det med sin partner, hvordan kan man, altså sproget for det faktisk, altså sådan snakke omkring de ting. Så hvis det er det, der fylder, så er det jo sådan noget, man snakker om, hvordan, ja. Og man kan sige sådan rent metodisk, sådan vi arbejder med det, så har vi 3, som er vores screeningsværktøj i forhold til de risikofaktorer, der er. Og man kan sige, jamen den er et godt værktøj til at sætte scenarier op i forhold til, hvad der kan ske. Jeg ved ikke, om I kender den, men det er jo, hvor man beskriver hele situationen, både risikoen i forhold til hans egen, måske tilbagevend, men også hans egen system, hendes system, skole, alle mulige ting, sådan helt systemet set i forhold til ham. Og den er jo også vores metode til at psykoanalysere i, hvad er det egentlig, du står i, og få drøftet de ting, som hvad er det, vi ser i volden. Samtidig med, at det her sprog omkring, det er jo ikke egentlig bare til os, det er jo sådan set til at tale med manden om de her cirkler og spiraler og sætte ord på det på den måde. Men jeg tror, at den ting, der virker allerbedst inden med os rent metodisk, det er den peerstøtte, de får i afdelingen, altså hvor de er sammen med de andre mænd, og hvor de finder ud af, at man kan sameksistere med sine følelser, man kan grine til Palle med Frederik, hvis man ikke joker om at... Nå, det er en anden historie. Men eller man kan sidde til mindfulness med Mette, men man kan også gå over og være sammen med de andre mænd, og vide, at man er i et sikkert rum, hvor man kan tale om sine følelser. Og på den måde, stille og roligt lærer de rent faktisk, at det er trygt, og det er rart, og det er godt, og det er okay. Vi bruger en lille bitte smule, og også tidligere mænd, der har boet hos os. Det er lidt forskelligt, om det er meget vigtigt for os, de er et sted, hvor det ikke er deres rygsæk, de tager en, når de taler med dem. Men den peerstøtte, der kan være i at tale med nogen, der har været igennem det samme, og komme ud på den anden side, det giver også rigtig meget. Og jeg tror, det er det, der hjælper dem bedst til sproget. Jeg tror sådan, at sidste uge, der havde jeg sådan en samtale, hvor vi har lavet en aktivitet, og så står vi ude på altanen, 3 mænd, hvor den ene han er så 110'er. Så for ham, der han er jo ikke voldsudsat, han fortæller over, der er de der dokumentarer omkring krisecenterne, kommer til at snakke om alt det, hvor han siger, at det er voldsomt, de ting. Og så står med 209 mænd, hvor han siger, ja, jeg er jo blevet kørt ned af bilen, hun kører bare mig ned og fortæller åbent omkring alle de ting, han har udsat for. Jeg siger, jeg har aldrig fortalt det til nogen, før jeg kom herind og snakker meget bramfrit omkring det. Og så er den anden mand, ved jeg, han er udsat for det samme. Han åbner ikke, han har ikke behov, eller han er ikke tryg, eller har ikke lyst til at i hvert fald lukke om. Han nævner det ikke, men så er det jo noget, vi snakker om i de samtaler, vi så har. Så det er sådan noget meget individuelt, man gør det, men i hvert fald så har de jo hinanden, de kan snakke med, og så har vi en gang om ugen, hvor vi kontaktteamet snakker med manden, hvor der bliver de jo også bedre til at sætte ord på følelserne, når det ikke er noget, eller hvordan de har det, og at de ting, der er sket. Det er jo noget, de ikke rigtig har gjort til det, så bare det, man snakker om, så bliver de jo bedre til det, kan man sige. Ja, de oplever meget skyld og skam, og det er jo også meget det, de siger, men det er derfor, vi ikke tør at sige noget, fordi vi er skamfulde, vi tør ikke, og lige pludselig finder jeg ud af, at jeg er ikke den eneste, eller dem, der ikke har oplevet det, hvor de synes ikke engang, jeg er mærkelig, eller de synes bare, jeg er sej, at jeg gjorde det. Ja, inden du siger noget, drengene, så vil jeg bare lige tænke mig at være helt sikker på, at der ikke er nogen, der har hånden med op der. Der er ikke nogen, men der er kun et billede tilbage. Jeg ved ikke, Jeg prøver lige ned tilbage. Ja. Det er fordi, det er sådan meget komplekst det her med vold, ikke? Og det er utroligt komplekst, og utroligt komplekst også, om man selv mener, man er udsat for vold eller ej, ikke? Og det her med, hvem der kan blive udsat for vold, og hvordan ser den her mand ud, hvad laver han, hvem han er, hvordan har hans opvækst været, ikke? Og hvad hans netværk er, og hvordan netværket reagerer på, at han bliver udsat for vold. Fordi jeg kommer til at tænke på en rigtig god ven, jeg har, som når han træder ind i døren, så vender kvinder sig. Og det elsker han, det elsker hans kone også, men hun skal helst være med.
og hun skal se, at han ikke kigger på nogle af de kvinder. For hvis han kigger, så starter den. Ikke? Og jeg faktisk konfronterede ham på et tidspunkt og sagde, du ringer til mig kun fra din arbejdstelefon, du må ikke ringe fra din private. Det er en ting. Nummer 2, du er udsat for vold, og du udsætter hende for vold, og du er psykoterapeut, og du kan ikke se det selv. Så det var lige for at se, det er så komplekst det her. Og han talte ikke med mig i flere år, indtil han ringede en dag og sagde, fortæl. Jeg sagde, okay, jeg siger det og det og det og det og det. Og det var i mavepuster, fordi det har du fandme ret i. Ikke? Men han har ikke set det. Hun forguder mine børn. Hun er fantastisk ved mig. Jo, men hun følger også efter dig. Hun skal med dig på hotel, når du skal med arbejde nogle steder, så hun kan sidde på hotelværelset og vente til du kommer. Og mens du er til møder eller til noget socialt med dine kolleger, så har du hende faktisk i telefonen det meste af tiden, så du er faktisk slet ikke social med dine kolleger. Og han så det slet ikke. Han er, altså det er den der normalisering, Det er nemlig det. hvor man ikke oplever det. Men man kan sige, jeg ved ikke om også det... Nej, men hun elskede ham. Det var det, der var hans svar. Hun elskede ham. Og når han så sagde fra, så ville hun begå selvmord. Fordi hun kan ikke leve uden ham. Så det der med at være medafhængig, det er ligesom at være alkoholiker, at være misbruger, og være medafhængig, ikke? Af hinandens, hvad man trigger i hinanden på en eller anden måde. Jo. Det er jo det, der er svært. Det er der med, at man kan have traumer rundt en, og så føler man, at du er den eneste, der forstår mig. Ja, det er så det. kan stadig elske dem, selvom de tænker, det er ikke godt for mig at være i, og altså, jeg godt ved, at de ikke skal tilbage til det. Men det er også det næste her, vi kommer til. Det er faktisk også så meget det der med, hvor svært det kan være at skalere det. Altså, der er det her med, det kan både være, at man er udsat for noget, altså teamterrorisme eller vold, hvor det er systematisk, men det kan også bare være i et parforhold, men det kan også være noget dysfunktion, hvor det er dysfunktionelt, og det ikke er, altså, og den skelne mellem, altså, vi laver jo selvfølgelig vurdering, når vi indskriver i forhold til det, men ellers så er det jo også meget sådan, vi snakker med dem om, altså sådan, det er jo heller ikke fordi, vi skal definere det på den måde, men så kan man også snakke om, der er i hvert fald noget dysfunktionelt, og så hjælper vi dem jo med at komme ud af det, ikke også? Ja, men man kan jo, altså det er jo ikke jeg ved, jeg har ikke arbejdet med kvinder, der har været udsat for vold, så jeg skal ikke kunne svare om det er det samme. Det jeg i hvert fald kan opleve, der er svært, det er det her sprog, der er bange for. Nu havde Frederik og jeg faktisk en af de sidste uge, eller for 14 dage siden, hvor vi vurderer og taler med ham om det er massivt dysfunktionelt. Det er voldsomt, og det er rigtig skidt. Eller det er for et par dage siden, så får han faktisk fortalt om, at den vold, hun også er udsat for. Og det får vi jo ikke på 1,5 time ham til at have tillid. Det er ikke nogen gør, men ikke alle. Så det er det der med at stille spørgsmålene på den rigtige måde overfor manden. Fordi det vi hører, det er, at hun bliver helt vild. Det er ikke svar nok. Så som professionel skal man gå ind og sige, okay, men du forklare mig sidste gang, hun blev helt vild. Og jeg plejer at give sådan et eksempel, jeg synes det er simpelthen så godt, fordi hun var helt vild, og hun kunne få sort øjne, og hun blev også skide tosset. Og så siger jeg, men du prøv lige sidste gang. Nå, men det var ikke sådan, der blev hun bare skide sur. Okay, men du lige fortælle mig, hvad der skete? Jo, men de har siddet ved deres spisebord, hang sikkert en herstelampe i loftet eller et eller andet, sidder de over for hinanden og rigtig uvenner. Og hun var helt vild, og så han blev ved med at sige, vil du godt forklare mig, hvad det siger? Jo, men så tog hun i bordet og kastede over mig. Ikke? Og jeg ved ikke, hvordan hun kunne, for så stærk er hun ikke. Ja, okay. Og hvis jeg ikke spurgte, der var også en anden mand, jeg kan heller aldrig glemme, hvor han simpelthen aldrig nogensinde har været udsat for fysisk vold, og så gentager han over for mig et par gange efter, vi har haft samtale, at han har lidt ondt, fordi hun havde dukket hans ribben, fordi hun havde skubbet ham ind i køkkenbordet den anden dag. Altså, så de har ikke et sprog for det, så det er med at stille nogle spørgsmål ind til det, som er meget tydelige og meget klare og meget præcise. Ikke er du udsat for vold, og så vil de svare nej. Er du udsat for psykisk vold, hvor hun er træls? Nej, det tror jeg ikke. Så det er det der med at få spurgt ind til hændelserne, så de bliver tydelige for dem. Og nogle er gode til det, og nogle synes, det hele bare er træls. Ja. Men nu hvor det også er en ny situation for dem, så kan der vel også være en lang proces omkring at ture åbne op for de ting. Så det er vel også måske naturligt, at det først kommer den hen ad vejen. Ikke tillid, det er jo blandt os alle sammen. Så det der med endelig at nå hertil, og nu har jeg åbnet op efter 10 år eller 5 eller... Men så noget vil måske altid være lidt skjult på en eller anden måde. Det er jo også enormt nedværdigende at blive behandlet på den måde, og så de skal sidde over for en fremmed, og der er også nogle andre, så de holder jo nok også, de er jo eksperter, tænker jeg, i at holde på sig selv, når de har lavet så meget i noget, der er så kaotisk. Så
hvor lang tid er det, nu kender jeg jo med det indved, men hvor lang tid er det cirka sådan hos jer, altså i perioden? Vores gennemsnit er 66 dage. 66 Men dage. jeg tror, 100 er meget realistisk. Ja. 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 Og nogle er længere, og nogle er meget kortere. Nogle vender forbi og tager hjem igen efter et par dage, og det er jo derfor, den kan. Ser I dem igen? Altså hvad er progressionen? Ser I det her? Det har en stor effekt for dem. Kommer de ud af det? Ja, det har vi. Vi har faktisk en med på det, fordi vi Ja. har præcis tal på deres ind- og udskrivninger. Vi har ikke tal på, hvor mange genindskrivninger vi har, men det er meget få, vi har. Jeg tror, vi maks har 3 stykker og 4 om året, måske i Nordjylland. Så det er ikke så mange. Og det er ikke nødvendigvis kun på krisecenterdelen. Ja. Ja. Men det der ofte er selvfølgelig, er i det her med, at de ikke åbner op. Det ved vi jo godt ikke nødvendigvis er muligt på 1,5 time. Men hvis vi har en formodning, eller Skal man pege sig ind? ja, men det vi heldigvis også har muligheden for, som man kan sige, der er vi jo friskede, at vi har 110'eren. Fordi manden står tit i den situation, han er hjemløs, samtidig med, at han står i volden. Og hvis vi ikke har kunne være tydelige nok på det, for det er også ret vigtigt for os ikke at skrive ham ind på en krisecenter, hvis vi ikke er sikre, fordi vi beskytter faktisk den anden part for vold. Vi sender en underretning til familieafdelingen om, at der er nogle børn, der har levet i et hjem med vold. Så det er meget vigtigt for os. Så vi kan indskrive ham på 110, hvis han ikke har givet udtryk for, at det er vold. Og så kan vi konvertere det, hvis han så giver udtryk for senere hen, at det er vold. Ja, og det vil vi egentlig mere med fokus på at kunne arbejde med voldsdelen. Jeg tænkte ikke så meget, hvad man blev indskrevet på, men det var mere processen i. Man kan sige, at man har levet i noget, som du siger, hun bliver helt vild. Ja. Men så er han i virkeligheden blevet slået og kørt over på. Altså, og det tager tid, og nogle gange så tager det tid, hvor det ikke nødvendigvis er en kæmpe udvikling i forhold til sproget, men en udvikling i forhold til selvstændighed og få sin egen autonomi tilbage. Så er det måske ikke en masse ord om, hvad man bliver udsat for, men lige pludselig faktisk kunne mærke sig selv. Jeg sad og snakkede med en mand om, han sagde, jeg vil bare gerne have et øjeblik. Den der lykkefølelse. Det er så længe siden, jeg har prøvet det. Men hvis det er det, vi skal arbejde med dig, fordi du ikke måske kan begreberne, jamen, så er det det, du skal nå hen til, for det har du mærket i 10 år. Og det er lige gået op for dig, at du ikke har mærket det. Altså, så det er de der ting. Så der er både det, altså hele voldsdelen omkring, så er der selvfølgelig også, så kan der også være nogle mænd, der er sådan, ikke at de måske har været voldelige, men det kan også være andre ting, hvor der er nogle ting, de skal arbejde med, nogle mønstre, der er meget integreret, som tager tid at arbejde med. Det er også svært sådan med science, altså en selvindsigt og selvforståelse, de skal arbejde med. Sådan, det plejer vi faktisk at sige. Altså, vi kan jo ikke arbejde med hende, så vi arbejder med dig. Altså, så hver gang du prøver at pege fingeren ud af, så siger vi lige om, fordi det er dig, vi kan fikse det. Det er ikke hende. Det synes jeg hører jeg tit sige. Jeg siger på dem i hvert fald. Ja. Så jeg har taget en lille video med. Skal vi sige mere til det her? Nej, det var faktisk mere, om vi lige hurtigt skulle vise den der med progressionen. Imens jeg har bare lige et spørgsmål. Lune har tiden, jeg har ikke. Jeg har bare lige, fordi rigtig mange kvinder, der bliver udsat for vold, de kommer, de opsøger hjælp, og så går de alligevel tilbage til den voldelige partner, indtil at de opsøger igen og igen og igen, og nogle gange ender det desværre fortalt, ligesom de sidste 4, bare det sidste uges tid, ikke? Altså, hvor der sker nogle ting. Jeg siger ikke, at det er kvinder, der er gået tilbage til sin partner her, men det er de, man oplever. Hvem er mænd? Går det tilbage? Jeg ved jo ikke, hvor mange, der går, når de forlader os, der så vælger at gå tilbage. Det er ikke mit indtryk, men mit indtryk, det er, at der er mange, der har været sammen med en partner, så er de gået fra dem, så er de gået være sammen. Og så når de sådan, du ved, endelig er klar, så kan være, de kommer herind, og så har der været mange brud, du ved, forud for, at de kommer ind. Men jeg tror sådan, der er det så kritisk på det tidspunkt, tror jeg. Har vi 2 siden den 1.7., som er gået direkte tilbage. Det er jo ret pænt i forhold til. Men det sker, det er interessant at se, hvad der er forskel. Det kan også være en udfordring i starten. Sådan det der med, okay, I skal snakke omkring det der, hvis jeg har børn, som vil have en dialog omkring børn, men så kan det også godt, så snakker det jo alt muligt, så sådan, du skal ikke. Så det er ikke det handler om at lægge på. Det arbejder vi også med i starten, eller når man kommer ind. Men den sidste med forventninger, der kan være både fra dem selv eller fra omverdenen, der tit spiller ben for, at de ikke får gjort det tidligere der med, hvis voldeligt godt kan overses, når det er manden, den er udsat for. Synes sådan, at man er sådan i stigende grad opmærksom på, at mænd kan blive udsat for vold og de her ting her. Men det er jo noget, vi nogle gange ser, hvor jeg har haft en mand i Værsum for eksempel, hvor han har ringet til politiet og har haft bidemærker og sådan noget, og hvor der ikke, altså så er de sådan, I må lige holde der i hver jeres senderhus. Så
lige lade være med at være i konflikt, ikke også? Og det er ikke sådan, at man lige lader veje lidt med til at tage på sygehus og kunne dokumentere i forhold til, hvis der skal laves en anmeldelse. Så hvis der laves noget, når det er mod rette moment, så kan det overses, ikke også? Det kan også være med de folk, der omverdenen ikke tror på, at de godt synes, at det, ja. Altså, det er lidt de eksempler, der står her, som vi kan læse. Altså i forhold til det med at bryde, det er jo både svært for mænd og kvinder, det er mange af de samme ting, vi ser. Det er økonomi, det er børn, det er bolig, og så er det kærlighed. Så som er de 4 sådan dokumenterede ting, der er evidensbaserede, i hvert fald dokumenterede ting, som er der. Så stod vi lige og snakkede i pausen, og det vi ofte hører, det er, at jeg begår selvmord, hvis du går, så tager han ansvar for det. Den anden ting er, at du ser aldrig dine børn igen, og der er statistikkerne jo desværre sådan set. Det kommer vi også lidt til, men der er statistikkerne med kvinder, det er egentlig en rigtig ting, men man har brug for enormt meget vejledning til at sørge for at blive med at bevare kontakten til sine børn, hvis det er det, hun tror med. Så det er nogle af de ting, vi i hvert fald ofte ser, men Og så er der det der med, der står så her, tilbud til mænd eller mange med kendskab til disse, og det er jo også det, som Rikke startede med at sige, der med, at sådan, nu er der mandecenter, men det er ikke altid, at alle de kender det i både forvaltning eller i politi eller forskellige steder, ikke også? Så det er også der, vi håber, sådan noget som jeg kan være med til at udbrede det lidt. Ja. Ja. Skal jeg hoppe videre ved at tage en lille video med, som lidt kan... som også i forlængelse heraf, kan man sige. Not talking to them. I'm not the child off me. Please, but it's how many was that? Christian was ginger close to Christian. I'm looking at the hand off me. Stop that. Stop it. Thanks. Can someone call police if you can someone? Okay. If I don't, someone else will. Okay. Okay? That'd be fine. You don't have to put up that. Okay, well, thank you. Okay, definitely quiet. Yeah. I'm great, thanks. Do you have a listen? I've been talking at you for the last 10 minutes and you haven't listened. You haven't got to what's what I've changed you. So it's not even listening to me, that's bosh. Why am I pushing you like that? Because you won't fucking respond to me and you want to listen to me. I don't have to be manly. I was made happy. No, you can't be. Don't try and fucking walk away. Stop. Listen to me when I'm talking. Don't try and fucking walk away from me. Stop it. What the fucking bullshit? What the fucking bullshit? You don't give me that shit, okay? Pathetic. You're so fucking pathetic. Det er totalt velkommen, det her. Jeg vil sige. For jeg tror, vi tror for det. Ja, det tror jeg er det samme. Det er normalitet. Det var lige i forlængelse af de ting, vi snakkede om der. Ja, det er jo snakket for en, man kan jo Det er jo det, der er så Og ingen reagerer. griner. og synes, det er lidt fedt, ikke? Ja. Bruger til det der eksempel med, at altså, Jeppe på bjerget, der blev tæsket, ikke? Det er en komedie. Altså, er det det, vi er opvokset med i Danmark generelt, ikke? At det er det komisk, når manden er under tøflen. Ja. Og bliver slået med stegepanden. Altså, det er jo desværre virkelighed. Det er jo, altså, det lyder komisk, men det er jo også det, vi ser. Vi havde en mand besvimet, fordi han havde fået et slag ind med en stegepande, ikke? Og det er jo det, de oplever. Men det er jo også reaktionerne, de oplever. Og det er jo det, vi gerne i hvert fald vil prøve at se, om vi kan sætte lidt fokus på i forhold til. Så de tør at komme i forhold til også det der med at tør at kunne sige, hvad det egentlig er. Ja, men det er jo også noget samfundsmæssigt, fordi at når vi ser det, eller jeg ser det, så må jeg jo indrømme, at den første gør indtryk med det samme, hvor den anden, der skal lang tid, før den begynder at gøre indtryk. Fordi jeg tænker, okay, ja, hun er lidt for lys. Altså, der er jo noget kulturelt, der skal ændres. Ja. Det er der. Men det er jo det der med at være feminin og maskulin, ikke også? Og det er der jo, uanset om man vil det eller ej, nogle fordomme omkring og noget syn på, ikke? Hvor man tænker, at kvinden bedre kan tillade sig. Det er jo helt dybt forkert. Det ved vi jo alle sammen godt, det er, men alle griner lidt alligevel af det, ikke? Hvor man tænker, at nu skal han fandme også
Og det siger han, tager dig sammen, men ikke? og så siger jeg så, at hende der blev kørt ned, og sådan, hun er halv størrelse og har banket mig, og jeg tror ikke på kvinder, så jeg gør ikke noget, men altså. Ja, vi havde også en episode i en af de andre afdelinger for ikke så lang tid siden, hvor politiet kører kvinden hen til mandecenteret i den afdeling, og ringer op og beder manden om at komme ned med børnene, fordi at han har taget dem. Forstanderne var ved at prøve at forklare, at det udsætter ham for vold, og han bor her, og det burde de slet ikke have fortalt. Jamen, hun er jo særlig stor. Altså, Jamen, det er jo alt, der sker. Altså, det er jo og det er ikke alle politibetjente, men jeg kan også stå og snakke med nogle betjente på ting, at du selv så gør det vist meget roligt. Men det er jo de narrativer, vi har omkring det. Altså, der er ingen tvivl om, at mænd er fysisk overlegne, men det er jo ikke ens betydende med, at de psykisk kan tage det, når de slået på. Man kan så også sige, at det vi nok nærmere oplever, det er, at kvinden er verbalt overlegen, og manden er selvfølgelig fysisk overlegen. Og der sker også færre partnerdrab, men det er jo ikke et nulsumsspil i forhold til de mænd, der skal udsættes for det. Og det er jo det, vi gerne vil. Ja, så havde du så en vældig eftermiddag en dag. Hvor der er noget bias og nogle fordomme omkring, hvad der foregik nede på gaden der. Ja. Hvor, jamen, der er en mand med, hvor gammel han der er lige knap et år, ikke? Der bliver god i vers. Ja. Går med barnevogn dernede. Ja, så opsøger de ham, og så og så ringer hun til, så siger hun, at han er kidnappet barn, og de ringer til politiet, og kommer, og siger, de skal udlevere barn, sådan, ja. Der er hundepatruljer og det hele, og 2 betjente. Det er mindste styrken. Der er 2 betjente, der ikke troede på Frederik, før han havde fået fat på familieafdelingen, og sagde, at den var god nok. Altså, det er jo rigtigt. Det der er der jo rigtig meget, der ikke. Der er så meget, der ikke. I forhold til at ansætte en familieafdeling, og hvornår politiet bliver aktiveret. Politiet er slet ikke uddannet i noget pædagogisk eller socialfagligt. De handler kun ud fra, der kommer en henvendelse, det er lovens ret og rammer, og det er jo dybt grotesk. Altså det er der mange af os, der sidder i også. Det er den bias, de møder op, ikke? Og jeg ved ikke altid, om man kan bebrejde dem. Kan man sige, fordi vi står og har fået at vide, at der er et barn, der er blevet kidnappet af et barn, ikke? Men det er jo en voldsom. Men det er nogle fordomme og den forforståelser, vi har, også som socialfaglige personer, ikke? Ja, og fordi det er de selv kan have. Altså, det er nemlig det. Det er nemlig det. Ja. Altså jeg hørte om min familie, jeg skulle ud i med et team, og det var vold i familien. Og det var en anden etnisk baggrund, hvor det som regel er mændene, der udøver vold. Så jeg siger ikke for meget om, hvad det var for en etnisk gruppe. Men jeg går ud i sagen med 2 familiebehandlere, og vi er klar. Og jeg er klar på at løfte den her kvinde og de her børn. Jeg kommer hjem til en mand og børn. Og der måtte jeg lige tage mig selv sammen. Fordi det var faktisk ham, der var udsat for vold. Og en af børnene stoppede mor i at slå far ihjel. Så jeg skulle lige tage mig sammen og virkelig kunne mærke, det gjorde bare noget ved mig. Fordi jeg anså med det samme, at når jeg kom ud i en vold, sag, at det var kvinden, der var udsat for volden. Ja. Det har på ingen tidspunkt slået mig, at det kunne have været modsat. Altså det må jeg sige, og jeg har arbejdet med det her i sindssygt mange år. Og familiebehandlerne, de stod også og vidste slet ikke, hvad du skulle stille op med sig selv. Fordi det har de også indtil. Så der er noget, Og det tager tid at ændre de ting. Det gør det, og det ved vi. Det er fordi vi så også har, vi har så også snakket meget med mænd, og nu skal I snart på her. Ja, vi har også børn en hver, så man kan sige, som jeg står her, så der har vi jo over 250 børn hvert år, der er også tilknyttet mandecenteret, så der er jo mænd, der også kommer ind med deres børn ind til os. Vi har 14 lige nu, og som er enten på bor der, eller er de fleste er på samvær, men enten bor eller i eller. Ja, og man kan sige, man kan sige, hvis du har et hjem med, hvor der er vold og børn overværende, så er de jo også udsat for psykisk vold, og nogle af de symptomer, der kan være på mistrivsel, er meget de samme, som man ser ved børn, der overværer vold, det er meget de samme symptomer, som børn, der er udsat for vold, kan man sige, der kommer til udtryk. Så det er jo sådan også skadeligt for deres udvikling og trivsel. Overvære det. Ja, man kan sige, nu har jeg skrevet nogle af de
ting, man kan se typisk ved børn og overvære, det er jo også mange af de symptomer, man kan se ved alle mulige andre problematikker, misbrug og alt muligt. Så det er også derfor, det sådan er væsentligt for dem, der arbejder med det, at man sådan er god til at spørge ind til, hvad der er på spil, og måske også i forhold til den her eksempel, du kommer med. Altså, det er faktisk spil, den vold, der kan være hjemme, ikke? Også at man kan blive udsat, og vigtigt for skærmen for det, og det er sådan noget, vi kan hjælpe med, ikke også? Ja. Både ambulant og så ja. Ja, så ja. Jeg ved ikke, om der er så meget med at sige til det. Nej, det er jo lidt. Det er jo bare, vi selvfølgelig har en børneindsats hos os, hvor når de er medindskrevet, ligesom i praksis, så er de medindskrevet. Hvis en familieretshuset er også opdelt der, hvis far har dem i minimum 6 dage, så er de medindskrevet hos os. Hvis de ikke er medindskrevet, får de den samme. Altså, det er jo ikke, fordi de ikke får den samme hjælp, men de får jo ikke psykologhjælp, og de får ikke, den koordinerende sagsbehandler på samme måde. De yder stort set det samme. Og lave krisecentererklæring og så videre til familieretshuset og samarbejde med familier. Tak for skolen. Ja, de forskellige ting. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Det er fordi, i en anden aktuel sag, jeg har, der er der mor, der modarbejder faren i at få børnepenge, selvom han faktisk har børnene på fuld tid. Ja. Hun har også forældremyndighed. Virkelig gør altså rigtig meget, fordi det er stadigvæk vold, hun udlyver. Så er det så nu økonomisk vold. Fordi det har I lige givet mig sprog for, og tak for det. Det er økonomisk vold, hun uddyver. Hun får halvdelen af pengene, børnepengene, og hun overfører dem simpelthen ikke til ham. Og ligegyldigt, hvor mange gange vi har været ind og hjulpet den her mand med at kontakte familieretshuset, og familieafdelingen står bag ham, støtter op om det, og bakker fuldstændig op om alt det, han siger. Der er politisag, det hele kører. Så gør Udbetaling Danmark ikke noget for at overføre alle pengene til ham, fordi de har delt forældremyndighed. Ja. Og det er simpelthen så stort en stressfaktor for den her mand. Fordi det er økonomisk stressfaktor, fordi han har faktisk ikke råd til diverse. Og så er der også det her med, at hun stadigvæk styrer. Jeg skulle sige, det er jo en kontrolform, tænker det er jeg. nemlig det. Side af, ja. Så det der spiral, ikke også? Selv så lang tid efter, og så lang tid efter, at han er egentlig i sikkerhed, og børnene er i sikkerhed, og der er i standset simpelthen så mange indsatser omkring dem, så får hun stadigvæk lov til at styre showet. Og det kan være den anden vej også. Bare lige for at sige det, nu arbejder jeg med den her, hvor det er manden, ikke? Ja, og det er jo en kontrolform, som man jo, og det er jo også det, vi snakker meget med Bente om, jamen, hvilke kameler skal du sluge? Hvilke konflikttrapper skal du gå op af? Altså, vi går i hvert fald ikke med, men hvad er det, der er nødvendigt her? Og hvad er det, der dræner din energi for, at du kan være den, du skal være for dine børn? Fordi lovgivningsmæssigt, så er der ikke så meget at gøre, end hun egentlig måske ordentlighedsmæssigt burde overføre. Ja. Så det kan man måske ikke forvente. Det har vi lært i familieretshuset, som laver i forhold til, om hun skal have forældremyndighed. Men det skal meget til for... Det skal meget til, lige præcis. Ja. I forhold til det med forældremyndighed, det vil altid være familieretten, der tager den beslutning. Det er midlertidigt, det er dem, der ligger. De har egentlig ikke noget myndighed. Nej. Men altså, det er ligegyldigt, hvilken vej han går, så er det stadigvæk rigtig lang vej, og så er det administrationstid. Jo, men det er også administrationstid, der er kendskab til systemerne. Det er, hvor skal klikke, hvor skal gå hen, hvad skal søge. Du kan være dansk, du kan være, hvor du vil være fra. Du kender ikke de her systemer. Så det er mere det. Der er meget arbejde i det, og det kræver enormt mange ressourcer fra den her mænd, og skal kunne klare sig. Ja. Og det er jo generelt noget, der er enormt svært. Det er den systemforståelse, der ligger. Fordi et er at forstå dem. Nogle gange kan det være svært bare for dem at forstå, at der er forskel på familieretshuset og familieafdelingen. Lige præcis. Og der er en kommune, og der er en sagsbehandler, der er det ene og det andet og det tredje. Det er jo enormt forvirrende for dem. Ikke? Men ja. Det er komplekst. Så har vi bare lige et tal med her til sidst. Sådan omkring
Og der kan man se, hvor mange mænd, altså 43.000 er udsat for partnervold, så er vi så også taget med omkring kvinder, som man kan se nogenlunde, hvor meget det sådan fordeler sig. På begge dele er der jo forventet enormt mørketal på. Og det er jo, tænker jeg, fordi det er i hvert fald ikke noget, vi kan sådan beskrive, om det er mere eller mindre på mænd, men det er jo klart, at der er et stort mørketal på, hvor mange der oplever det. Ja. Ja, så kan man sige, at der er en del, der har taget i familieretshus og med vandsteder. Ja. Og så har vi også taget med, hvor mange, altså her i 80% af tilfælde, så får mor bopælen. Ja. Ja, man kan sige, at dem, der henvender sig til familieretshuset, nu ved jeg ikke lige, hvor meget jeg gider høre om det, men det er jo noget af det, jeg synes også er rigtig spændende, men jeg sidder i det rådgivende udvalg for familieretshuset, hvor vi jo også, der er lige blevet lavet en VIVE-rapport, hvor man kan se, at de har jo paragraf 6 og 7 sager, som er det, der hedder højkonfliktsagerne, så er vi i paragraf 7 sagen. Det er faktisk sådan, at paragraf 7 sager har man omkring 60% af vold eller alkohol, og det er derfor, de ligger derude. Så det er jo en stor del af de sager, som ikke forventes at kunne afklares, men skal videre i familieretten i stedet for familieretshuset. Og så har jeg også lige været den her kommentar om, hvor mange var det så, der var, hvor de her krisecentererklæringer, der bliver fremsendt, hvor mange af dem blev egentlig truffet på baggrund af krisecentererklæringer. Det var jo så ikke så mange, da det kom til stykket, men der var reelt baggrund for det. Men der er jo virkelig mange, som ender der, fordi det er så konfliktfyldt, og der skal en tredjepart til at tage en beslutning om, hvor børnene har det bedst. Og det vi egentlig arbejder mest med, det er de der midlertidige afgørelser, længe de bor hos os i familieretshuset. Så en af de ting, jeg nævnte lige tidligere, at det vi jo ser i det danske samfund, det er, at 80% af tilfældene bliver mor bopælsforældrene. En stor del af det handler jo et eller andet sted, du spørger mig, det gjorde jeg ikke, men nu svarer jeg selv, det er, at det er den måde, vi har bygget vores system op på, den lovgivning, vi har bygget op på, det er, at der er nogle forskellige statuser, alt efter hvad det er, du bliver tildelt som forælder. Du bliver tildelt bopæl, du bliver tildelt delt forældremyndighed, du bliver tildelt fuld forældremyndighed. Og det giver egentlig forældrene en mulighed for at skulle skændes omkring nogle ting, og diskutere nogle ting, hvor de glemmer, det egentlig er børnene, det hele handler om. Vi drøfter blandt andet også, at når dommeren i retten afsiger deres dom, der er faktisk ikke nogen, der fortæller børnene, altså som i ingen. Jo, den forælder, der måske har fået ret, eller den forælder, der ikke har fået ret, men der er faktisk ingen, der taler med børnene om, hvorfor det blev sådan her. Hvorfor kommer du ikke mere tilbage til din far, eller hvorfor kommer du ikke mere tilbage til din mor? Så der er nogle sådan helt strukturelle ting, som kommer frem. Men også en af de ting, der er meget tydeligt, det er, at deres trivsel er egentlig ikke nogen bedre, efter man har ændret familieretshusets systemer, eller mod opbygning. Ja. Jamen, nu fortæller I sådan, at der måske er lidt en tendens til, at de er taget godt til før de ligesom ender hos jer. Har I så også, altså nu keder jeg jo selvfølgelig sådan lige, fordi jeg lige sådan har stødt på så mange i praksis af de her tilfælde, men det der med, at den der dokumentar omkring, at der var i hvert fald en af de her fædre, jeg ved ikke, om I har I sikkert set det, ikke? Som sådan, hvor de giver op og giver moren, altså så får moren bare ret, selvom det egentlig ikke nødvendigvis er sådan, at det egentlig forholder sig. Er det også det, I sådan, ved I også nogle af de tilfælde, hvor de magter ikke kampen til sidst, og så giver de bare moren bopælen? Eller sådan, altså, kan I ikke genkende til noget af det, hvor de også giver op i jer, eller altså? De er da meget modløse, kan jeg godt blive. Jeg ved ikke, om de sådan giver op. Jeg synes tit, altså, men det er jo tit, så hvis de går fra hinanden, så kan det være, at, som jeg kan sige, så er det tit manden, der flytter. Så mor bor på samme adresse, børnene på samme adresse. Og så, i hvert fald i forhold til 110, og så kan de søge om, det kan være, at de bliver nægtet adgang til at se dem, og det kan være, at det er urimeligt, og så skal man i gang med en sagsbehandlingsproces i familieretshus, og så kan det tage tid, og de siger, vi går da også bare hente ham i børnehaven, så her, men det ved jeg godt, de er udskriftmæssigt, så det gør jeg ikke. Så går de igennem de kanaler, de skal bruge, men det tager bare tid at behandle en sag, og så bliver de jo modløse, hvis det så bliver forlænget, eller Ja, man kan sige, jeg tror ikke, det er det, vi ser allermest. Det er i hvert fald ikke, der er flere ting i det TV2 har lavet der. Man kan have sin holdning til det generelt, men det der nok
oftere sker, det er igen systemet og den måde, som det strukturelt er bygget op på. Der er status quo-begrebet, hvor jeg tænker, det er mere der. Så om det er at give op, det gør de nok til sidst, fordi de ikke kan kæmpe mere i det system, som det er lavet. Status quo inde i familieretshuset, eller familieretten vil sige, hvis du har fået afgørelse på, at du ikke må se dine børn, og så videre, jamen, så kan de have svært ved at fremlægge noget nyt. Og der skal noget nyt til, for at man kan få dokumentation. Og den der granskning af dem selv, der også sker, selvom man måske prøver at finde noget nyt på den anden part, så begynder man at kaste med mudder. Det er den, jeg ofte ser, at de faktisk kan have svært med. Vi plejer at sige til dem, det lange seje træk, i stedet for mudderkastning. Og det er der ofte, hvis det er sådan, det er der ofte nogen, jeg synes, der giver op på. Så er det ikke hos os, de får hjælp. Vil jeg nok nærmere sige. Vi kan godt have nogen, som synes, det skal gå hurtigt. De vil gerne have, altså, hvor det skal være, ja, altså hvis vi tager mors manual og siger, jamen vi skal gøre det sådan her, så er det ikke os. Så der er ofte nogen, der giver op i forhold til, at det tager lang tid at få dokumenteret og få sine børn i stedet for. Rigtig mange, der bare gerne vil have ret og ikke have sine børn. Så vil de have ret. Ja. Jeg tror også, vi alle sammen håber på, at ændring af barselsreglerne også gør, at bare i de tilfælde, hvor det er relevant for problemet. For jeg tror, at det der ofte sker, brudet sker i de første 0-3 år, der kan man bare sige, at moren har jo i lang tid oftest holdt den største del af barselsorloven, og det gør i sig selv, når en dommer kigger på det, hvor tilknytningen er. Ikke præcis. Så der ligger meget stort i, at vi skal have mændene til at tage barslen hele tiden. Og det oplever vi også sker. Altså, vi hører det jo nogle gange med det modsatte. Foretegn, at der måske er en forandring på vej i familieretshuset nu, og der bliver kigget meget mere på. Jeg tror, vi håber det alle sammen. Ja, og det er jo der, mændene skal til at gøre noget, fordi det siger vi jo også til dem, du kan ikke gøre, altså hvis der er sådan, at de steder, nu har de haft en 2 måneder gammel baby, som jo ofte vil være hos mor, ikke? Fordi der bliver amning og sådan ting. Men der var jo reelt vold og alkohol, så det var jo ikke muligt. Men ellers så er det, du skal jo også, det er rigtigt, du har ikke været primær omsorgsperson, du har arbejdet mest. Så kan det godt være, at man har arbejdet mest, fordi man er flygtet fra volden, og det er også rigtig frustrerende og rigtig synd, men det er det, der er sket. Så barselstrænerne kan jo ændre på nogle af tingene, og det er jo virkelig det, man virkelig håber på. Man kan sige, selve programmet, det jeg synes, den diskuterer, som jeg synes, der kan være, så man jo også synes, hvad man vil, men det er omkring, hvad krisecenternes, altså centererklæringens betydning har i det. Jeg tror, jeg aldrig nogensinde mandecenter vil stille sig op og sige, at vi ikke laver fejl, ligesom de vælger at gøre ved LOK. For selvfølgelig kan vi risikere at lave en fejl. Altså folk kommer med deres fortællinger, deres sandheder, tror på dem eller lyver om dem. Forhåbentlig tænker jeg, at vi er så voldsfagligt dygtige og så kloge, og man siger, at hvis vi laver en fejl, vi har lavet en fejl, siden vi har fået 107, der blev vores fornemmeste opgave at sørge for at hjælpe ham til at stoppe det, han havde gang i stedet for. Så i stedet for at sige, at man aldrig laver en fejl, så sker det jo selvfølgelig en gang, fordi mennesker er mennesker, og man kæmper for sine børn, det er det, man er allermest kær. Ja, men er det din case, du gerne vil i gang med? Nej, jeg tror, vi er ved at være... Ja, jeg tror, at altså, vi har jo tænkt, at det er mest meningen, at vi er nået på det, så vi vil gerne sådan afrunde. Men det er jeg, der er god til. Ja, så det har jeg taget med, hvis der, men jeg ved, hvordan det er med tiden, vi så kan vi bare og videre, hvis I vil sige noget. Det var sådan set, altså, det var bare taget kort i en case, hvor man så kunne kigge ind i, hvad der var om voldsform, så jeg synes, vi har meget omkring det, så... Ja, eller hvis I bare generelt har spørgsmål til et eller andet, så... Så har vi lige en, der det er væk. Så det er et tema, vi har været lidt inde omkring, men jeg bliver lidt mere nysgerrig. Det er der, hvor vi beskriver, at der måske er noget psykisk sårbarhed ved ekspartneren, og derfor også sympatien, eller måske også ligefrem psykisk sygdom, om ikke I oplever, at bruddet er sværere. Der, eller han kan have stress, ADHD, altså hvor det at se det som vold, altså, hvis der er en bagvedliggende... Tænker du manden eller kvinden? Nu tænker jeg voldsudøver. Ved hos kvinden, men det hvis han har ADHD, autisme... Altså voldsudøveren har ADHD, autisme, eller den der udsættes. Voldsudøveren, det var autisme, men
tror da i hvert fald, det er jo sådan, når vi snakker med nogen, der er en for eksempel, hvor så skal han søge om nogle ting, altså hvor kommunen har vejledt ham til at sende til os. Ja. Så er der nogle ting i familieretshuset, der igennem, han så lidt over, det kan også fremstå, det er skadesbrug, og jeg hører om det her nu også, hvor så sådan, ja, men altså det er jo, det er det, der er bedst med børn, det er du nødt til at så der kan det jo være svært, i noget tid i hvert fald. Ja. Men I nævnte også det med psykiatrien ikke fyldt så meget, altså i forhold til... Det er heller ikke fordi, det er generelt, men når det er spillet, så Ja. oplever jeg, at bruddet bliver endnu sværere, selvom der er et stort ønske om at sige, nu vil jeg på afstand af det. Så er forståelsen og sympatien for voldsudøveren meget, meget stor, fordi man ved, hvad det skyldes, altså at det er jo adfærden. Jo, det tænker jeg netop godt, vi kan se ved, at de faktisk tænker, at jeg kan ikke lide det der, det er virkelig en maskulin ting, tror jeg, og måske også en feminin, men i hvert fald det, vi ser, det er det her hurtige fix. Ja. Det skal gå så stærkt, og kan vi ikke lige finde ud af, hvordan hun får noget hjælp, og jeg skal bare lige herind, for så kan jeg gå hjem og sige det her til hende, og så er hun okay igen, hvor de står i massiv vold. Jo, så der er en masse sympati, eller og kæft var det også, nu bander, altså, det ved jeg ikke, 90% af mændene siger, at hun har en god mor. Det er faktisk det, ja, og det er jo ikke noget, vi vil tage fra dem nødvendigvis. Men vi kan godt udfordre dem lidt på, er hun det? Nuancere billedet. I skolen, altså forældre, hun har hun er den trygge base, altså hvad er det, du mener, når du siger? Og det er hjemme, der vokser op i, det er det, du mener med det, okay, men det er jo ikke, altså, Men kan der ikke være flere dele i det der? Jeg tænker, der er jo mange fællesnævner, både for mænd og kvinder, der bliver udsat for vold. Det der sker jo også for kvinder. Det er den der med moren, der... Jeg har også mødt både mænd og kvinder, der har været udsat for alt muligt, hvor kvinden også sætter en maske på og kan være en mor, og så foregår det her bag lukkede døre. Altså, og det er jo det, der er så manipulerende, ikke også? Altså, det foregår ikke, når børnene ser det, men så er der den der sådan lidt iskolde facon og kold rum, altså i hjemmet, ikke? Hvor mor så er modbydelig over for far. Det har jeg da i hvert fald haft en sag med, og børnene ikke mærker det, måske fordi de er små endnu, men på et tidspunkt, når de bliver større og mere udviklet, så kommer de jo til at se, hvad der foregår. Og den udfordrer vi dem også på. Måske udfordrer jeg også dig på den, men vi udfordrer dem også på den, fordi jamen, de har aldrig set det. Jeg havde et par, han gik desværre tilbage. Hun var endda politibetjent. Men du vil da græde af det. Ja, men de gik ud i laden og skændtes, så de havde aldrig nogensinde oplevet. Altså til, at han også fortæller, at da hun blev rigtig galt, og han lige havde lagt gulvarm, så hævde hun det hele op. Det drysser ned på dem, så selvfølgelig opdager. Selvfølgelig mærker det. Så det men det er det, vi nogle gange, fordi mænd er helt sikre på, det har de aldrig oplevet. Så hvis vi bare lige får fikset det her, jamen, så er det hele okay. Jamen, de har aldrig oplevet det. Men det tænker jeg, i forhold til det, jeg vil sige med det der, det er det, jeg tror, at det er de tegn, måske, de tænker, det ser børnene ikke, hun er en god mor. Hvis de får bildt sig selv ind, at børnene aldrig ser det der, eller mærker det, for børn mærker jo elstemninger, det er jo slet ikke det. Men er der nu et lille barn på 1 år, ikke på 2, eller hvad nu, så kan han godt gå og se den kærlighed, hun spreder til det barn, og bilde sig selv ind, jamen hun er en god mor. Altså, kan I følge mig lidt? Ja, det kan jeg godt, men jeg tror, det mændene faktisk oplever, når de kommer, det er, at det er det, han har fået at vide af hende. Altså, hans autonomi er væk. Og det, han har fået at vide, det er, at han er en lortefar, han kan ikke skifte en ble, han kan ikke finde ud af at lave mad, han er også ulækker i sengen, han kan faktisk heller ikke helt finde ud af at spise, når han sidder og spiser, han er faktisk bare virkelig dårlig far, og han skal faktisk heller ikke tale sådan til børn. Altså, det narrativ, de kommer ind med. Så de er det er jo virkelig noget af det, Frederik og dem skal pille af dem og sige, selvfølgelig skal du ikke gøre sådan, det er da rigtigt nok, men det er jo ikke, fordi du er en dårlig far, det er en grund. Så de har et billede af, at hun er den gode, fordi det er det, nu siger hun, det er jo sådan, men det er det billede, de ofte har. Men det er ikke altid, vi helt kan fjerne det, fordi det er så dybtliggende i dem. Ikke? Og der er også nogle ting, der er svære for dem. Det kan vi godt se, når de flytter ind til os. Det er ikke, hvad var vi havde en her den anden dag, hvor de havde siddet og drøftet, at hun gjorde også rent hele tiden. Og hvor vi kan sådan sidde og tænke, ja, fordi det gør du jo aldrig. Altså, så man kan jo egentlig godt regne ud nogle ting, som har været frustrerende. Det gør alle igen. Altså, Karina er så bare med familieafdelingen, der har nogle forskellige afdelinger, så den eneste, der vi nu vender et over rengøring, så er det en del, vi tager på. Vi har haft en fællespist mandag torsdag, hvor måske vi gør rent, så hun må også have psykisk syg, og hun var hele tiden, at vi skulle gøre rent. Og det gjorde min også, og det var helt overgjort, og så fandme heldig at finde ud af.
Så det der med at lige nogle gange også at vende pilen indad, men det bliver bare så blæst op i det, de har en forståelse af at sige, jamen det er jo, altså, det skal du jo også lære. Og det kan vi godt se, at det har de faktisk haft svært med, altså nogle af de ting, og vi snakkede også det om i dag, altså bare sådan noget som at pakke ting væk rigtigt i køleskabet, eller huske at tømme blæspanden. Altså det er ting, de faktisk ikke altid har trænet i, og jeg tænker, det kunne godt være, at man oplever noget andet på kvindekrigserne. Der er en helt Men ny kvinder tager læring. måske også meget over, så der er jo noget, der går væk. Mænd skal tage mere, Ja, og det er kvinder det. skal lære, kan Ja, slippe ikke. læse Ja, lidt. lige præcis. Ja, nu ved jeg ikke lige, det var det faktisk ikke med. Nej, men det var bare lige det, som blev sagt der. Man skal adskille det her mand-kvinde-problematikker, som opstår i rigtig mange danske hjem, og ikke bare danske hjem, men i hele verden, det her med, at kvinder som regel bliver skilt i den alder, jeg er i, og kender rigtig mange kvinder i min alder, der bliver skilt, fordi jeg bliver færdig med at være rengøringskoner og barnepiger og privatchauffør og kok og alt muligt andet. Ikke? Det skal adskilles fra psykisk vold, fysisk vold og alt muligt andet. Fordi det er ikke derfor, hvis jeg var nogensinde blevet voldelig over for min eksmand, at det var det. Det var nok en af noget, der gav lidt pondus til mig. Men det var nok ikke det, som de var blevet voldelige på baggrund af. Det er bare lige det, jeg vil sige. Så vi skal også passe på. Men det betyder, at den her mand, der bliver udsat for både psykisk og fysisk vold, skal også stadigvæk lære og aflære hjælpeløs adfærd. Ikke? Som de også har fået kvæg det, at de bliver mand og bliver gift med en kvinde, som har overtaget morrollen og så for ham. Så det er faktisk meget komplekst igen. Det er ikke kun volden, så er det også noget til at adfærd. Så der er mange ting i det. Jamen, altså det er lidt et tråd med det, jeg også sådan lidt tænker på den der med forældrefremmedgørelse for eksempel. Altså det der med de der mekanismer eller strategier, som kvinden jo så ofte har i moren, ikke? Fordi hun har mulighed for at bruge børnene i det der spil der. Der bliver jeg bare sådan lidt nysgerrig på den der med, altså hvor overlagt, altså i sådan oplever de her strategier bliver anvendt, altså er der også et kontinuum i forhold til den del? Altså forældrefremmedgørelsen. For eksempel forældrefremmedgørelsen, men også det der med, er det bevidst, ubevidst, at man for eksempel som kvinde vælger at bruge, at så kan manden lige pludselig ikke finde ud af noget som helst, uden at hun gør det hele. Eller altså sådan, bliver det ligesom sådan en måde, hun ligesom kan fjerne mandens autonomi? Eller er det også sådan ubevidst, at det sådan er for eksempel dermed, der er nogle traumetendenser, som finder sammen på baggrund af, at de så bare bliver meget dysfunktionelle. Altså sådan, det bliver så nysgerrig på den der del der med, hvordan manden egentlig... Der er sådan for at starte, så der er sådan en lille tommelfingerregel, som man godt kan bruge, bare så lige til at forstå billedet, når man starter med at arbejde med manden eller kvinden på den sags skyld. Det er det her med, gør hun det, når I er ude, eller er det inde på hjemmets fire væg? Fordi den her bevidsthed omkring, om man kan holde det, så har man en bevidsthed om, at det ikke er normal social adfærd. Vi har nogle mænd, hvor deres kvinde ikke har kunnet hende på videoen kunne ikke affektregulere sig selv. Så hun har nok haft noget, enten grænser, eller vi har også nogle gange nogle etniske familier, hvor det er helt normalt at slå mand. Man er faktisk en dårlig kone, hvis man ikke... Det var særligt en indisk kvinde, vi havde, som havde... Hun var faktisk en dårlig kone, hvis hun ikke satte sin mand på plads. Så der er jo noget bevidsthed, som er helt anderledes. Det vi ser allermest af, det er dem, som ikke... Altså som faktisk har, altså eller manglende bevidsthed omkring det, og så ser vi mest af dem, hvor det er inden for hjemmets fire vægge, hvor de decideret kan beskrive, hvordan hun kan vende fra køreturen og gå ind og manipulere situationen til at være en helt anden, end for eksempel at køreturen hen til en familiefest. Nu har jeg altså med en case, der står her. Han har boet med, og så han flyttet ud, og så har han, lige inden han flyttede ud, så nævner han har drukket kaffe med en eller anden, han kender, og han siger, jeg kender hende både gennem paddle og i skole og i det her, så jeg kender hende fra mange forskellige arenaer. Så jeg ved sådan, hun er den samme i det hele. Så det han nærmest siger, det er jo det der med, det er jo nærmest der manipulerende adfærd, hvor han har haft en tidligere
han har børnene med en tidligere kone, hvor hun har skiftet adfærd, når de har været hjemme, og så når han er de er offentlige, det er jo så det, han har en forestilling om, hun ikke er. Det bliver referencer. Han har set, nu har jeg set så mange forskellige, men det er nærmest det, han siger, hvis han sidder og snakker nu. Altså sådan, Og der kan jo også godt nogle gange være, hvor børn rent faktisk har observeret det her, hvor de kan beskrive, at når du er her, er hun en person, når du ikke er her, er en person. Eller forskel i forhold til særbørn og biologiske børn, at der er forskel i de sammenbragte familier. Men den der bevidsthed er ofte, altså, nu ved jeg ikke helt med svaret på det, du spurgte om, men der er de der, der er i hvert fald, og det er jo bare så komplekst, og det er jo det, vi skal redegøre for i vores voldsfaglige vurderinger, det er jo, hvad er det, der ligger i det her? Er det fordi, der er noget psykiatrisk, så kan jeg jo ikke sikkert, at vi kan få hende, altså få den hjælp, vi jo i bund og grund håber, fordi hun er mor til de børn, der sandsynligvis er med. Men så kan man i hvert fald hjælpe far til at navigere i det system, der sandsynligvis fortsætter. Men ja, det kan være svært. Det kan også være svært at bo på mandecenteret med rigtig mange børn, som også gerne vil passe deres skole og legeaftaler og ting og sager. Så de flytter også nogle gange ud, før de helt er færdigbagte, hvis man kan kalde det. Selvom de ikke flytter tilbage. Okay. Ja. Det der med børn, der ikke har set det, ikke? Det kan jeg bare mærke. Det sidder jeg stadigvæk fast i. Ja. Fordi jeg husker en kvinde, som har været udsat for vold, og jeg sidder med hende, og børnene skal fjernes. Det ved hun. Og jeg siger til hende, men han brækkede armen på dig 3 steder foran børnene. Og så siger hun, men jeg kan ikke forstå, hvad det er, I snakker med børnene om. Det var mig, det skete for. Altså, hun kunne slet ikke forstå, hvad det var, at vi sagde. Nej. Og det er fordi, hun er blevet så skadet også. Ja. Af den, både kulturelt og den kultur, hun kommer fra, hvor hun har altid fået at vide, hun skal være underlagt den mand, hun bliver gift med. Men også de mange års ægteskab, hvor hun har fået rigtig mange børn med ham. Hvor hun ikke har tænkt en selvstændig tanke, som du siger, Rikke, det her med, at de bliver frataget deres autonomi og beslutningstagen er ikke eksisterende, ikke? For hun slet ikke kan forstå og mentalisere, at det her, det er også sket for hendes børn. Fordi det var hende fysisk, det er sket for. Og nu er den hele, så hvad er problemet? Så det er der langt vej så, i forhold til den. Men det ser vi jo også ved sociale arv. Mønstre, der er svært at udvikle det der. Ja, det er simpelthen, Vi synes tit, vi prøver at tale ind i det i forhold til, at det vi vil, at det I vil lære jeres børn. Og der kan man godt ramme dem lidt, fordi det er jo ikke det, de ønsker deres børn til. Og det er jo ikke noget, man kan sige i de første 5 minutter, vel, men det er jo noget af det, man kan arbejde med i forhold til at sige, at det vil lade jeres børn vokse op i, fordi så er det mønster. Også det der med, som jeg er inde på lige før, det der med, at det kan være, at de har de samme symptomer, som når det overvejer, som hvis det er udsat for det. Fordi nogle gange så er det også sådan, det er bare mig, det går ud over. Det er jo ikke, børnene bliver jo ikke slået. Jeg er ikke voldelig over for dem. Så det kan jeg godt finde mig i langt. Det er stadig ikke så helt godt. At børn vokser op i det, der kan leve for sig selv på en lignende måde, eller også at de mistrives og overværer de her ting. Det ser vi også, når de kommer i familier af retshuset, at de glemmer jo lidt, at når de slår sig med hinanden, så står barnet tilbage og er en del af de to. Og de bliver jo aldrig, det er totalt kliché, men det er jo også til, de kommer aldrig til at have jer to. Aldrig nogensinde. Lidt en gang imellem har vi oplevet, ikke? Men i bund og grund aldrig. Men det er dem selv, de ligesom foragter, fordi de er en del af jer. Det er ikke alle mænd, der kan nuancer i den forståelse, men de kan egentlig godt se, at de har jo ikke et ønske om, at deres dreng eller datter skal være voldsførende, eller deres dreng skal opleve vold. Jeg bliver lidt nysgerrig på, nu er det ikke mindst de er på skærm, men ved man fortsætter volden også, altså ligesom den gør. Det er noget af det, vi møder 5 år efter i familieretshuset. Den der ulige magtbalance, vi jo oplever, manden ønsker at fastholde os 5 år efter, de er trådt fra hinanden. Møder man også det i de voldelige relationer, I ser altså med det omvendt i forhold til? Vi ser det også, det er jo, men jeg møder det bare måske,
den der systematiske med, at når der så lige er en sag, der er afgjort, så rejser vi en ny sender. Og det kan jo selvfølgelig være ønsket om at se børnene. Men nogle gange kan man selv, når man ser sagen, se, det handler mest om hele tiden at holde et eller andet kørende. Ja. Hele tiden at få en kontakt. Hele tiden. Og der er bare lidt nysgerrig på, om kvinder også gør det, eller om de altså, og jeg ved godt, det er svært at fortælle køn her, men jeg bliver bare lidt nysgerrig. I hvert fald, hvis jeg skal sige, nogle af dem, så kan vi godt se, så kan der være en mand, der møder en kvinde, Ja. og så har hun nogle børn, måske for eksempel særbørn, og så har de ikke kontakt til deres biologiske far. Og så, hvorfor har han ikke det? Han var syg. Okay. Og så når de kommer ind i forhold, så sker det samme jo. Ja. Også når de bruger sig ikke, og siger, det var ikke, det er derfor, du ved. Så de tager det med sig i nye forhold, kan man sige, ikke også? Med næste de møder. Ja. Eller nogle af dem møder, de har haft det foregående med andre mænd. Ja. Så jeg ved ikke, hvor meget. Altså, det sker sikkert med nogen, hvor det kommer igen. Ja. Det kan også, sådan det bliver, så bliver det bare bagt videre i næste partner, og så er det samme system. Men jeg tænker mere om i den relation, hvor volden har foregået, om den også, og det kan godt være, det er svært at sige op, fordi I jo slipper. Ja, og jeg kan ikke huske, men om der er forskel. Selvom det LOC, der havde lavet sådan et ord, den der, de kalder sådan noget, altså hvor volden gentager sig, vi kalder det. Ja. At vi oplever jo sådan set, at de bliver ved i det om, at snakker vi også med dem om fædrene. Altså, I holder jo ikke op med at være forældre, selvom de bliver 18 på et tidspunkt. De holder ikke 2 bryllupper, de holder ikke 2 barndåb. Så på en eller anden måde fortsætter det. Ja. Men jeg tror måske, jeg svarer på det, du spørger om, jeg tror ikke, vi oplever det så tit, fordi de ikke altid får så meget medhold. Men, okay. Nej, det er selvfølgelig og fordi de faktisk også ofte får en deling, så selvom mor har været massiv voldelig, så får hun faktisk enten samvær i et relativt fint omfang, eller stadig del i bopælen, eller forældremyndigheden. Det er ofte bopælen, de rent faktisk får, men ikke fuld forældremyndighed. Meget sjældent. Ja. Altså, vi har stået i situationer, hvor vi har forsøgt at vide, at de skulle få familiebehandling, hvor de har noget. Ja. Og det er jo den der forståelse. Ja. Det bliver bedre og bedre. Ja. Hvad hedder det? Det her med, altså der er jo stor forskel på mænd og kvinder, det finder vi ud af med alderen og erfaringer og sådan noget, ikke også? Nu arbejder jeg sammen med 145 mænd, og hold da op, jeg er blevet klogere på mænd, og jeg er også blevet mindre klogere på mænd, men det her med, at mænd sådan tit, de vil bare gerne have ro. De vil bare gerne have fred og ro. De gider ikke høre på vores snak og vores ævl, og det er, vi løser det her, og så er vi jo ligesom videre, og vi har en tendens til, det er jo for egen regning det her, det er jo til at blive ved og snakke, og vi vil alt muligt, og de er egentlig over, altså mentalt søgerland, ikke? Er det noget, I oplever, men ligesom også kommer og siger, jamen for husfredens skyld, eller så gjorde jeg det, fordi så vidste jeg, jamen så var der ro i den anden ende, eller altså, det er i hvert fald mit billede af også mennesker uden vold, der lever i, ikke? At vi er jo bare forskellige. Og så er der grader af det der, som så kan blive rigtig dysfunktionelt ved at sige, at jeg vil gerne have ro. Altså de store konsekvenser, det også kan give. Ja, altså, jeg tror rigtig mange af mændene, der snakker vi jo faktisk med dem om lige netop det der med, at noget af det går også galt, fordi du ikke reagerer. Altså for eksempel i et nyt, fordi der er en grænse. Der er også en grænse, de skal sætte, men der er også en grund til, så er det jo så fundet en forkert, som lader sig provokere og skal have en reaktion ud af hende. Men det kan vi snakke om, at det er rigtig mange af mændene, som netop har den der oplevelse, at de kan ikke være med i den psykologisering, der er af dem selv, eller den analyse, der bliver pludselig lavet, de kan slet ikke være med i de der samtaler. Men jeg tror mere, det er den der vrede fra kvinden på dem, hvor de så vender det ind og siger, jeg ved heller ikke, hvad jeg skal sige. Så jeg er jo også så dumt, fordi jeg kan ikke sætte ord på det. Ja. Så det, de vender det meget ind af. Jeg tror sådan, hvis det igen, den der intimturisme, vi snakker om, så hvis det er det, der er på spil, altså hvor det med hensigt om at sådan chikanere jo, så kan man jo godt gøre få en løsning på et eller andet, men så kommer der bare det næste. Det kommer langt ud. Det er jo så slet ikke det der formål at finde en løsning, det var faktisk at chikanere dig, så kommer der bare en nyt problem. Men det er klart. Det er jo super komplekst, og det er virkelig det der med at sige, at skylden og skammen skal jo ikke vendes indad, men det vi kan arbejde med, det er det. Og der er jo selvfølgelig også nogle ting i parforholdet, både det der med at bryde ud af det, men ikke komme ind i det samme mønster igen, men der er også nogle ting, man kan være opmærksom på, hvad har man egentlig selv
Aldrig selv skyld i volden, men tage ansvar for den. Men hvad er det, man egentlig selv skal være opmærksom på? Ja. Og arbejde med sig selv også. Altså, Ja, men det er jo det, og det er jo det, man kan sige, det er det, vi kan. Ja. Så prøver vi jo også at arbejde responsbaseret. Det er jo det, vi gør, arbejde responsbaseret med mænd i forhold til rent metodisk. Og snakker med dem meget om det der med, fordi de har en masse skyld i ikke at have gjort noget, eller ikke at bruge ud af det. Og ikke har set det, så sige, jamen det kan være, at jeg havde en... modstand har der været. Ja, du stod jo faktisk der på trappen, og så stillede du dig mellem børn og hende. Du tvang hende til at gå med over i laden og diskutere, hvor børnene ikke hørte det. Du lagde dig ind til børnene om aftenen, fordi du vidste, at ellers så ville I skulle skille, så børnene kunne høre det hele natten. Altså, du har gjort noget. Du er ikke gået, nej, men du har gjort noget, og du har både beskyttet dine børn, og forsøgt at beskytte dig selv. Eller du er gået med på de ting, hun har bedt dig om. Du har taget skjorten på, som hun sagde, du skulle, og du spiste rigtigt med kniv og gaffel, selvom du egentlig har lært at gøre det omvendt, eller altså, hvad det nu kan være. Ikke? Ja. Men det sker alligevel noget, altså der er som om der skifter lidt i samfundet, altså synet alligevel, ikke? Og det er rigtig mange unge, der også begynder at vågne. Og jeg kommer lige til at tænke på, jeg var på efterskole hos min søn, og vi skulle se noget teater. Og de har så lavet 3 teaterforestillinger, og den ene handlede om en voldelig mor i familien, hvor barnet, en pige, altså hun er så perfekt. Alt er så perfekt, ikke også? Udadtil, alt er bare, altså 12-års pige, og drengen, der bare sidder og er fuldstændig mekanisk, og en far, der sidder og siger ingenting, og en mor, der styrer det hele. Og det ender med, at han sidder i den her stol, faren, og pigen, hun er gået helt amok. Altså hun har bare reageret, og hun råber og skriger af ham og siger, men du gjorde aldrig noget. Du gjorde aldrig noget. Ikke? Og det er apropos det, du siger, det der med, jamen så har du alligevel gjort et eller andet, så har du stillet dig imellem eller noget. Men det er tit og ofte, tror jeg, og i hvert fald det, jeg har arbejdet med, det er, at faren ikke gør noget. At han ikke tør stille sig imellem. For ikke at blive beskyldt også for, hvad han nu har gjort. Ikke? Og det der med, at jamen, hun har slået ham 10 gange, men han har så slået fra sig den ene gang. Det er nok til, at han bliver politianmeldt. Ja. Ikke? Altså, og det er bare nogle ting. Men der er, verden er ved at vågne, tror jeg. Nu har jeg været en mand selv lidt over 4 år, altså og de 4 år, der er jo ret vildt, hvad der er sket i forhold til de diskussioner, de invitationer, vi ligesom får med ind i alle debatter og dialoger. Så der sker noget. Det tager bare mange år at vende det. Men der sker jo generelt noget på ligestillingsområdet, hvor man kan sige, der er jo også mere i forhold til kvinderne, der kommer mere på arbejdsmarkedet. Så er der noget, altså bagsiden af medaljen bliver måske også nogle kønsforhold, der ændrer sig. Så der måske også er flere kvinder. Derfor tænker jeg, at vi skal være mere forebyggende i forhold til det, så for vi ikke ender med en masse mandemor af kvinden. Fordi på et eller andet tidspunkt, så vender politikken måske om, ikke? Det er i hvert fald min holdning, at den der maskulinitet, feminitet, den bliver sådan lidt mere mødt på midten. Ja, så der kan man da godt frygte lidt, at den der med til at fortælle et godt eksempel, det der eksperiment, at forebyggelse af eventuelle partnerskab på den måde kan sværere som lidt umiddelbart at forebygge, fordi man ikke tager det seriøst i samme omfang. Som hvis det er jo, man nu kunne se, hvor svært det er at tage den del seriøst, hvis det er, at kvinden har et polititilhold og alt muligt andet, og alligevel bliver skudt på Klodsholm på åben gade, som en af dem, der døde her forleden. Hvor man kan sige, at det er jo et godt eksempel på, at det stadigvæk handler gevaldigt meget der. Så kan jeg godt tænke, at hvis der er nogle nye tendenser i forhold til kønsrollerne, de bliver udfordret, at vi så også virkelig skal snakke om forebyggelse. Så kan det der blive noget rigtig træls noget. Vi skal i hvert fald, altså det er jo også det, vi plejer at sige, vi skal stå på skuldrene af det, vi lærte af kvindebekæmpelsen, hvor jeg sige kvindekampen, men ikke bekæmpelsen. Det var hjertet fuld af her.
Nej, og man kan sige, altså det er jo heller ikke noget, og det kan vi jo ikke dokumentere, men det vi kan se, det er jo, at mænd er, det kan vi godt dokumentere, men det er dem, der er lavest statistikkerne. Det er dem, der begår mest selvmord, det er dem, der har det værste, det er dem, der har flest depressioner. Der er alle de her, altså det er virkelig dem, der er nederst. Og det vi kan se, det er jo, at rigtig mange, jeg kan ikke huske procenterne, men rigtig mange af dem, vi har, de kommer forbi psykiatrien, inden de kommer ind til os, på baggrund af selvmordsforsøg. Fordi deres autonomi har været forsvundet, og der ikke er nogen grund til at leve længere. Ikke alle dem, der altså parbrud er jo også, fordi de bliver handlingslammet og ved ikke, hvad de skal gøre, der kan ikke sætte ord på følelser. Det er den gruppe, men den anden er jo dem, der har fået at vide, så længe de ikke er noget værd. Nu er hun gået, og hun sad børn, og så kan de sgu lade være at leve. Og der er jo, det er jo ikke noget, vi ved noget om præcis, men det er jo mere det her død by proxy, så ikke? Lige så vel som der er også nogen, der har, altså, at det er en anden slags mor kvinderne. Og det tror jeg nu ikke så meget. Jeg er mere over den der med, at altså, det er dem selv, der tager livet af sig, fordi de simpelthen har mistet lysten til at leve af den her kontinuerlige psykiske vold. Ja. Og så håber vi ikke på, at vi ser en masse drab på mænd i fremtiden. Jeg håber i hvert fald, at vi lærer af hele kvindebevægelsen. Men det kræver bare simpelthen så mange forandringer i så mange ting, ikke? Altså det er ikke bare en lille lovgivning, ikke også? Altså det er bare rigtig mange ting. Det er et samfundsmæssigt. Det er det nemlig. Og det er jo et verdenssyn. Men det er værdier. Det er alle værdierne. Og, ja. Jamen, det er noget strukturelt selvfølgelig, men jeg tænker, i og med, at man giver lovgivningen på 109, så giver man også den juridiske anerkendelse af det også. Det er jo et kæmpe skridt i retningen af at anerkende det, og så kommer der nogle nye generationer, der ved, jamen det er ikke lovligt, ligesom man gjorde med det samme psykisk vold. Man anerkender lige pludselig, at det er. Det kan godt være, at der ikke er så mange, der bliver dømt, men via lovgivningen anerkender man, at det er. Så det tænker jeg også kommer til at betyde meget, og så barslen, den tænker jeg også, i hvert fald i et eller andet omfang, skal prøve at skubbe manden derhen, og han ligesom også bliver en større del af det, og hjælper kvinden til ligesom at trække sig. Vi kan godt smøre den der madpakke ud på en år. Jeg prøver i hvert fald. Ja, det skal vi nok alle være bedre til. Og faktisk også forebyggelse, hvis det er, at der er den her risiko for, at psykoser og forskellige spændende ting og sager, efterfødselsreaktioner, der kan udvikle sig, fordi at kvinden måske i større omfang har stået alene og bliver presset derude, hvor det så bliver ubevidst, at der er nogle ting, der bliver rigtig uhensigtsmæssigt. Så i hvert fald den del også skal forebygges i højere grad, at man tager større barsel. Jeg har simpelthen så meget viden. Altså Dansk Statistik og Familieretshuset og vi og LOK og Danner. Der er jo så meget viden, vi burde tage ved lære af. For ja, vi ved, at parbruddet foregår i de første 1 til 3 år. Det vi så også ved, det er, at der kommer ikke en sag i Familieretshuset før 3-4 år efter. Så hvad er det, der sker i den periode? Hvad er det, der pågår de her familier? Det må vi jo finde ud af. Fordi der er jo et eller andet, som gør, at vi kommer så langt ud, at børnene kommer helt ud i mistrivsel, og ikke fanger det tidligt. Så vi ved så mange ting, men har et system og nogle strukturelle rammer, som ikke helt til gode ser det, der sker. Og det er jo også, fordi vi som mennesker udvikler os sådan helt samfundsøkonomisk, og altså menneskeligt, og der er mange ting i forhold til det, der forandrer sig. Ja. Du viden på tværs af mange forskellige områder. Ja. Ja, jeg tror, at det er uden vold også en start. Og sådan anviser du også til, og det gør vi jo også. Jo, og det sidder jo med i bestyrelsen også, ikke? Så det er jo det her med, at der er en fælles voldsfagligt fokus. Det tror jeg. Ja. Og hvor politiet jo også har rykket sig ved, at de har lavet den her enhed. Der er særligt rettet mod vold i nære relationer, hvor de i hvert fald blevet bedre til at modtage voldsudsatte i det hele taget. Altså, vi har et rigtig godt samarbejde med selve enheden, der hvor der mangler viden. Ja. Jeg er med på noget i forhold til ledelsen i politiet. Altså, de er jo overrasket over, hvor lidt der, ved faktisk ikke helt, hvad de hedder, men altså gadebetjentene, altså hvor lidt de egentlig ved om det. Jamen, det er jo det. Ja. Det har de jo kæmpe ønsker om, men har også det er også, hvad beføjelser. Altså, hvad beføjelser har man? Det møder jeg jo også i mit arbejde, når vi har en, der går amok, hvor politiet kommer ud og siger, hvad skal vi gøre? Ja. Han er ikke egnet til at komme i resten. Syg vil ikke tage imod ham. Det er en pædagogisk opgave. Ja. Men det er bare skræmmespand. Man hammer i hovedet på en af de ansatte, ikke? Altså, det er jo det der med systemerne har hver sit, ikke også? Og
I kan gøre noget, I er jo ikke myndighed, og så kan myndighed gøre det. Det er det der, når det svært, bliver ikke? ego-opdelt, ikke? Og så Ja. er det, at så Ja, er der 2 stole, man præcis. ikke? Ja. Og 7 samarbejdspartnere også. Og, jamen, Apropos noget af det, vi talte om i dag, det var, at jeg var til noget møde på et tidspunkt sammen med Luna, hvor vi skal være en del af Trivselsalliancen for Aalborg Kommune, og så er det flere chefforvaltninger, der sidder, og vi diskuterer det ene og det andet, og så siger de til mig direkte, hvad synes du, vi skal gøre? Hvad foreslår du? Hvad er problemet? Så siger jeg har 2 valgmuligheder her. Den ene der er at være meget ærlig og direkte, hvilket jeg meget gerne vil gå med. Den anden der er, skyder jeg så mig selv i foden ved at være så direkte og ærlig? Nej, det skal du være. I skal lære at tale sammen. Hvad mener det er jo det, der man ikke vil træde hen over hinandens domæne og så faglighed. Den er svær. Ja. Sæt jer ned og begynder at indgå en dialog om den her familie. Vi oplever så ofte splittede familier, fordi systemet ikke har lært at tale sammen. Og fordi du stiller en krav, og du stiller en anden, og den der bag ved mig stiller et tredje krav, og så skal jeg fortsætte. Og de sad bare helt altså, og det er netop det, der er problemet, ikke? Det er jo så det, man ikke gør med trivselsalliancen. Det er jo eksempel, men det er jo så unge i mistrivsel. Ja, men det er spændende. Og det er virkelig spændende. Ja. Man kan sige, det er jo noget, man kan lære i forhold til udgangspunkt i de der tematikker, der er generelle. Så vold i nære relation. Det er jo så bare så ærgerligt, at man skal tage udgangspunkt i folks dårligdomme, for at den ligesom kan Men det er jo også fordi, vi specialiserer os alle sammen inden for et eller andet felt, ikke også? Det var godt dengang, du var bistandsloven, og så kunne du gå ned i Vejle og Bymidte, og så kunne du få alt derinde, og ingenting. Og det var støttesprog gamle Men det er jo det, og det bliver jo bare en kæmpe udfordring i forhold til alle mulige andre ting. Og søge hjælp og støtte, og man skal igennem 3 måneders ansøgningsproces og NemID og hvad nu, ikke også? Altså, Og NemID, ja. det er helt sikkert. Og MitID. MitID, jeg er så bagud, at jeg er NemID nu. Jeg spørger lige sådan kort ind til, har I flere slides tilbage, eller hvor er I henne? Nej, vi er done. Fordi så tænker jeg sådan, Vi kan afrunde. jeg tænker faktisk lige, om vi skulle tage 5 minutter, bare lige sådan lige at gå op, strække rundt, og så lige bruge lidt tid, bare lige sådan lige reflektere, så vi lige kan få en kort feedback på i dag, og om vi skal gentage det, og også det der med, hvordan får vi nogle flere med. Vi vil faktisk rigtig gerne se nogle flere rådgiver i dag. Der er ikke så mange af, kan I se. Det er også dem, der er med lavbud. Det er simpelthen ikke tid. Men det er jo også dem, der igen er kanalen ud til medierne, også udover, altså det er jo også dem, der har mulighed for at spørge noget sådan på tværs af skændelsen. Men i hvert fald det her, det er første gang, vi gør det. Men i hvert fald ikke sidste gang, og jeg kan også sige, at Zahra, der lige er gået og sagde, hold da op, det var spændende, jeg er så træt af, at jeg skal gå. Fordi det fanger faktisk, så tusind tak til jer også, fordi vi stiller op her. Vi spreder gerne forskelligt.